Fredag eftermiddag kl. 12.30 blev der slået alarm til Gribskov Beredskab om ind i en industribygning på Skovgårdsvej i Helsinge. Som vi kan se her på billederne, så var det absolut ikke en underdrivelse. Allerede på lang afstand kunne den store, kraftige røgfane ses, og meldingen lød der også på, at der både var kraftig røg og høje flammer allerede inden brandvæsenet overhovedet kom ud til stedet. Der er ikke nogen melding om nogen personer, der er kommet til skade, og brandårsagen er pt. Ukendt. En god del af Helsinge blev afspærret i forbindelse med branden. Det skete både for at sikre fremkørsel for brandkøretøjerne, der skulle frem og tilbage med vand, samt beskytte de mennesker, der kunne komme i nærheden af røgen, som kunne potentielt være farlig. Al røg er jo som udgangspunkt sundhedsfarligt. Som det også kan høres på videoen her, så knalder og brager det lystigt, og det skyldes, at der ifølge en kilde skulle have været op mod 150.000 lithium-batterier inde i bygningen. Disse batterier bruges i produktionen af nogle intelligente rottefælder. Batterierne kommer altså desværre ikke til at hjælpe til med at tage livet af nogle rotter, da de forsvandt i flammerne med nogle gevaldige brag. Der har tidligere i området været en voldsom industribrand. Det er en 8-10 år siden, hvor bygningen ved siden af den her hos Wisecon, den der hedder PDC, den brændte ned til grunden. Den her brand var dog unægteligt noget større og noget voldsommere i omfang. Som tidligere nævnt, ingen personer er kommet noget til, og Gribskov Beredskab rekvirerede assistance fra blandt andet Beredskab Øst og fra Roskilde Brandvæsen og Københavns Brandvæsen til det her specielle slukningsarbejde, hvor der altså blandt andet indgik en del lithiumbatterier. Fredag aften ved 19-tiden er et slukningsarbejde fortsat i gang på stedet, men politiet har dog ophævet de yderste afspærringer, så der nu pt. Kun er afspærret på selve Skovgårdsvejen.
Udover vores video fra jordoverfladen af, så sendte TV Nordkysten også vores drone i luften for at fange det imponerende slukningsarbejde fra luften. De næste 3 minutter er der lidt musik på, fordi sådan en her, den larmer bare helt utilgiveligt, så den ægte lyd er altså fjernet, og her er erstattet af lidt musik. Men se branden og se det kæmpe slukningsarbejde, der blev lavet på stedet i Helsinge. Hej med dig. Ja, det er faktisk med vilje, der bliver brugt i dag her, for en hej indgår i det næste. Der blev både råbt ad og peget fingre, der nu så besynderligt som en gråhej kiggede forbi Gildbjerg Børnehave i dag, fredag. Hejen skulle netop i dag laves om til hejbøffer, og det var et fascinerende syn for de små poder. Vi bringer her et lille uddrag af dagen med video fra børnehaven. Men okay, det er sådan en regnvejr. Ja. Nu er der en hej. Må vi prøve at se hejen? Tror på langt hej. Hvad? Tror på dig. Ja. Så er du stor? Ja. Ja. Så er du godt til at tænke videre? Ja. Ja. Du må godt have en videre. Jeg vil bare gå til. Ha ha.
Men det er der, vi der. Hej. Er den ulækker? Ja, den lugter sjovt, ikke? Jo, men den er vild. Er den vild? Ja. Hvem havde fanget den? Det er en fisk over i Jylland, der har fanget. Så er den store tænder herinde. Der er skarpt. Kan se. Og bare den lugter. Den lugter sjovt, ikke? Jeg er ikke vildt for at kunne. Skal vi spise den? Kom op. Den lugter sjovt, ikke? Ja, spis den hele. Bare tænd ind i munden og tyk den. Kan I komme til, så jeg kan skære den op, så I kan se, hvordan det ser ud? Det er vanskeligt. Hvis vi går lidt tilbage, så kan I stadig se. Prøv lige at vælge masser af blod ud af den. Det skal vi nå i to dele, ikke? Jeg kan altså ikke stå og bære dig i søde. Hvor meget vejede sådan en kilo? 16 kilo. Det kommer op og vejer 30 kilo, Danmark. Nå, det kan de godt. Okay. Okay. Nu kommer vugge børnene. Kom lige herovre. Det er ikke ad. Ja, det er der egentlig alt, der spiser jo. Også i frugt, det er derfor, det hedder en fodre. Ja. Kom og skru væk. Du vidste det. Så lige Ja, hvis du lukker til nu, så lukker det ikke. Så filmer det ikke. Sjovt, ikke? Jo. Jamen, jeg håber, I har en god dag. Ja, tak. Jeg håber, at I kommer lidt og gør noget. Ja, det kan der være. Find noget en anden dag, vi kommer med noget sjovt. Det er fantastisk. Tak for det, Peter. Sommeren er i den grad kommet til Danmark, det må man sige. Det betyder så også, at strandene er blevet som det rene fluepapir for mennesker. Og det er jo i alle størrelser. Det er børn, det er voksne, det er ældre, det er unge. Der er nogen, der fester på stranden, der er nogen, der bare bader, der er nogen, der bare ligger og bliver, ja, måske mere branket, end de havde forventet. Men i hvert fald betyder det også, at vi skal i gang med at huske, hvordan er det nu, at, lad os kalde det, færdselsreglerne er nede på stranden. Vi har været tur forbi Hornbæk Strand og fået en snak med cheflivredder John Mogensen fra Nordkystens Livredningstjeneste. Vi fik en lille opsummering på de fleste af reglerne. John Mogensen, vi står hernede på Hornbæk Strand, og det er jo formidabelt vejr. Det er jo tæt på, det er en 28-30 grader varme, og hvis vi lige kigger ud på stranden en gang, så er der godt plastret til med mennesker. Hvordan er det gået indtil nu? Jamen, det er gået super godt. Altså, det er kun folk, der har skåret sig lidt, fordi der er nogen, der er begyndt at drikke øl på flaske igen, og så et par enkle brandmænd på grund af frelandsvinden i går. Så piece of cake indtil videre.
Der var jo lige før var faktisk en herre lige og sige pænt tak for en lille indsats i går. Kan du løftesløret lidt for, hvad det var, det gik ud på? Jamen, det er jo, vand er jo rimelig varmt, og man har lyst til at svømme en tur. Han svømmede sådan set fint nok. Han svømmede bare lige hen over sejlranden til losbåden. Og fik lige sejlet ud og sagt, at det var en dårlig idé, fordi at han fylder ikke så meget derude, og han har ikke en af de her oppuslige blære bag sig med en god farve. Så det var ikke sådan en skælden ud. Det var bare sådan, ved du hvad, næste gang kom lige herover, inden du svømmer, så kan jeg fortælle dig, hvor der er godt at svømme hen. Jamen, fordi det er jo, altså, vi danskere er jo per definition super dårlige til at svømme. Ja, vi er muligvis bedre i en svømmehal, end vi er i havet. Det skal jeg ikke kunne sige, men generelt er vi ret dårlige i havet, specielt hvis der kommer noget uforudset, lidt bølger, lidt strøm eller en mundfuld vand, så er vi tilbøjelige til at panikke og lave alle de ting, vi ikke skal. Men nu her, når man nu kigger rundt, så ser der jo masser af mennesker hernede på stranden. Hvornår, altså hvis det går galt, hvornår er det så egentlig, det går galt? Typisk vil det være, hvis du kigger på de både, der ligger derude, så er det folk, der vil svømme ind og ud derude fra, ikke? Og så hopper de på bagsiden af båden, og så ser vi ikke, de hopper i. Eller også er det et par friske gutter, der skal vi ikke lige svømme ud, og det kan de sagtens. Og så skal de altid have den her, hvem kommer først ind, og så hvad gør man så? Efterlader man den dårligste svømmer bag sig op der, først han er væk, når man står på land. Det er typisk nogle ting. Men det er vi blevet ret gode til at spotte, når der står sådan en håndfuld 14, 15, 25-årige knægte og skal svømme ud til en båd. Fordi det som der et eller andet sted er mange, der glemmer, det er jo en ting at svømme derud, man skal også tilbage igen jo. Ja, det er dobbelt så langt jo. Det snyder, når man skal tilbage, fordi at når du ligger derude og ikke er vant til at svømme, så kigger man faktisk helt op til klitterne, før man tror, at man er færdig med at svømme. Men du kan jo ofte bunde meget før. Altså det er ikke ualmindeligt, vi skal ud og redde folk, der er 2-3 meter fra at kunne bunde. Men fordi det virker uoverskueligt for dem, at nu havde de fået en krampe i foden eller slugt vand, så kunne de slet ikke, altså de kiggede helt op på land, hvor de lå fladt på maven. Og det er jo ikke der, man skal hen. Man skal bare stadig hen, hvor man kan røre bunden. Hvordan, altså, hvis man nu er ude i vandet derude, men lige det hele bliver lidt svært, og man føler sig lidt presset, der har du jo et rigtig, rigtig godt råd til, hvad man så gør. Ja, mit yndlingsordsprog, det er flyd for helvede. Om på ryggen og flyd. I det her vand, som er 17 grader lige nu her, der kan du jo ligge der nærmest til i morgen tidlig og flyde. Og hvis man ligger og vinker lidt med den ene hånd, så er der også en chance for, at der er nogen, der ser dig inde på land. Også hvis der ikke er nogen livredder. Men stille og roligt plask med benene, flyd på ryggen, så skal du nok nå frem. Nu her sidste år, der havde vi jo en ulykke netop her på Hornbæk Strand. Ja. Og nogle børn, der blev fanget i nogle hestehuller. Er de der så også i år, eller er det sådan noget, der bare flytter sig rundt? Nej, lige den slags der, de er der altid. Altså, og jeg har sådan, jeg kan ikke sige det nok. Lad nu være med at bade op af bølgebrydere, moler, høfter, alle de ting, der kan bremse strømmen på tværs. Det er super farligt. Og sådan en dag som i dag, hvor det er helt fladt vand, der er det ikke farligt. Men der skal ingen vind til fra, altså pålandsvind, så er det skide farligt. Og så har vi lært vores børn, at det er okay. Altså det svarer til, at vi lærer dem at gå over for rødt lys. De fleste gange kommer der ingen bil. Men når den kommer, så er konsekvensen fatal. Ja. Hvordan, nu er hernede, der er jo masser af børnefamilier hernede også jo. Hvornår er børn egentlig gamle nok til at selv at kunne gå i vandet ud, uden far og mor skal være med til at holde dem i hånden? Det kommer an på, hvor meget du holder af dem. Mine børn må ikke selv. Og han er 17, og hun skal konfirmeres i morgen. Og det er måske sådan lige i overkanten. Men det, jeg er blevet opmærksom på, det er, jo mere folk kender til vand, jo mere respekt har de for det. Så svømmere passer bedre på deres børn, end ikke svømmer, sjovt nok. Livredder passer endnu bedre på deres børn, end dem, der ikke er livredder. Fordi vi ved, at det er super sjovt, men det er fandme også farligt. Men så også, når man nu kigger rundt på stranden her, det er jo alt ser jo fuldstændig fredsomligt og roligt og stille ud. Man kan jo næsten ikke undgå at høre, hvis der er en, der kommer i knibe og begynder at ligge og råbe og skrige derude. Ja, men hvis de bare ville råbe og skrige, så kunne vi sgu da få øje på dem. Dem, der råber og skriger, de er bare bange. Dem, der drukner, det er en helt anden situation. De glider bare stille og roligt ned under vandet, og det tager 20 sekunder, 1 minut max. Så vi indfører faktisk en ny regel i år i livredningstjenesten, når folk spørger om,
hvor tæt man skal være på sine børn, når man bader, så har vi gjort ligesom i politik. Vi kører en armslængdeprincippet. I forhold til politik, der må man ikke komme tættere på en armslængde. Med sine børn på stranden, der skal man være tættere på en armslængde. Så afhænger det hele af, hvor lange arme man egentlig har. Ja, det kan man sige, at jeg har mine børn, de kan da i hvert fald komme 1,20 meter væk fra mig. Og det virker måske lidt overdrevet, men i forhold til den ulykke, der skete i Silkeborg her, med den lille, der faldt i vandet fra en båd, så skal man, altså man skal virkelig have dem inden, tæt ind på kroppen. Hvis du har brug for en fridag på stranden, så lad børnene blive i daginstitutionen. Ellers får du den travleste arbejdsdag i dit liv, du er på hele tiden. Der er ikke engang tid til at tisse eller drikke kaffe, uden børnene er der. Nej, fordi hernede, som, altså vandet er jo stille nu her, og der er jo ikke, ja, man kan godt se, at det nærmest er det for havblik, ikke? Ja. Og der er lidt både, der sejler rundt, og det hele er jo så super idyllisk hernede. Men om aftenen, der ser det jo så næsten også lige sådan ud. Mm. Hvordan er det med de her fester? Der er jo mange, der har kædet sig i det sidste halvanden år efterhånden. Bravt. Så, jeg var her jo i går, hvor folk var visne, så de ikke kunne stå på stranden, da klokken var 7. Altså, de væltede rundt mellem hinanden, gutterne, og det er bare gedindumt at gå i vandet i den situation. Det er det virkelig. Lad alkohol og hvad man ellers kan ryge og putte i næsen, og hvor man ellers putter det hen. Lad det blive væk fra stranden. Sørg for, at du er sober, ædru, når du er på stranden, og så nyd alt det, der er. Du får stillet alle dine følelser på plads alligevel. Nu er det jo velkendt, at de unge mennesker i stor stil, du gerne tager ned på stranden, og så fester de, og fester godt igennem med lidt soundbox og lidt af hvert. Og så en ting, som jo ikke er særlig populær, det er den her engangsgrill. Ja. Hvad er den gængse fejl, folk egentlig begår med den der djævel der? Jamen det er jo fordi, at vi har lært, at man slukker et bål ved at lægge noget hen over og kvæle det. Og i forhold til en engangsgrill, så glemmer vi, at den bliver umanerlig varm nedenunder. Og jeg har haft et par livredder igennem tiden, der har trådt på sådan et sted, hvor der har stået en engangsgrill om morgenen og fået 3. grads forbrændinger på fødderne. Og jeg så en dreng, der gjorde det. Han løb bare rundt omkring sådan en engangsgrill og kom lige til at sparke til den med den ene fod og træde i den med den anden. Og det tog 10 sekunder, før jeg havde fået ham ud i vandet og kølet foden ned, og alligevel fik han slemme forbrændinger. Hvis I vælger at tage en engangsgrill med, så tag løften op på et eller andet, så der bliver lidt afstand. Og så tag en plastikpose med vand. Der er frit vand hernede, så bare plastikposen. Og så få kølet det ned der, hvor den har stået, når I er færdige. Det tager 2 plastikposer, man lige går op og hælder på. Pas på, at man ikke bliver skoldet sådan lidt fra siden af. Så er den ikke så farlig, som man gør den til. Og hvis man ikke kan det, så er det faktisk bedre at lade grillen blive stående, end at rydde op efter sig, for så kan man se, hvor den var. Ja, fordi man kunne jo også, alternativt kunne man jo også sige, at det var posen, de har bragt grillen derned i, den kan jo fyldes op med vand. Den og så kan hele grillen jo blive slukket med det dejlige vand, der ligger i posen. Lige nøjagtigt, det ville være en god mulighed også. Og så tror jeg nok, at vores brandvæsen er ret glade for, at vi ikke putter grillen i skraldespanden, uden den er slukket. Fordi der har vi alligevel haft nogle stykker, hvor der er gået ild i vores container. Og det lugter helt vildt grimt, når det brænder. Så grillen skal sættes ved siden af skraldespanden, så kan det godt være, at livredderen klarer den dagen efter, så når den er kold. Så skal jeg prøve at høre, hvis folk bare vil køle ned eller lade den stå, og der ikke er nogen, der træder i det, så skal jeg nok rydde op. I hvert fald dem, jeg kan se oppe i klitteren, det er en anden side af sagen. Hvordan så? I er jo kommet godt i gang. Vi var jo, som vi også lige kommer til at se et lille klip af her, jo med i forbindelse med jeres førstehjælpskursus, i forbindelse med hjertemassage. Ja. Hos både de nye og nogle af de gavede livreddere her. Hvordan ser det ud nu med posteringen af mandskab på strandene rundt omkring? Altså, jeg er blevet lidt ramt af, at Danmark åbner op. Helt vildt. Det bedste, der skete for livredningstjeneste, var måske corona, det lyder lidt hårdt. Men ingen Roskilde Festival, ingen DM i svømning, ingen udenlandsrejser. Og masser af livredere, der gerne vil arbejde hele tiden. Studenterfester. Men vi skal nok få det til at fungere. Det gør vi altid. Og så mange af dem, jeg har ansat, de er jo fra Gilleleje og fra Helsing og fra Helsingør. Så det er let at trykke dem på maven og minde dem om, at det er jo deres nabo og deres familie, de skal passe på. Hvordan så
I jo startet tidligt i år i forhold til, til ellers jo. Men hvor er det, der er livredder på, på nuværende tidspunkt her? Jamen, de her to dage, der har vi lige taget de tre største strande. Hornbæk, Tisvildeleje, Liseleje. Og så fra i morgen af, så har vi faktisk taget Esbjerg, Hornbæk, Dronningmølle, Tisvildeleje, Liseleje og Hundested. Og på de store strande har vi så to mand på hver. Så det er selvfølgelig ikke lige så godt, som det er fra den 25.6, hvor vi kører fuld skrald. Men man har faktisk mulighed for at tage et sted, hvor der er en livredder, eller sætte sine børn derhen, hvis man ikke selv synes, man skal tage med. Så er vi der. Og hvis man nu kommer til en strand, hvor at, der ikke er nogen livredder, hvordan kan man passe godt på der? Lad være med at bade alene. Lad være med at gå langt ud. Sørg for, at man har lært at svømme ordentligt. Ikke bare overlevelsessvømning, men ordentligt. Så er man godt kørende. Og så tænk dig om, der er alle de her baderåd. Respekt for vand har nogen. Rådet for større badesikkerhed har nogen, der minder om dem. Men der, hvor man siger, tænk dig nu om, inden du går ud, hvad kan der gå galt, og hvor stor er sandsynligheden for det, så er man meget godt kørende. Og nu her, når vi står her, det er jo 28-29 grader varme. Der er jo de her berømte råd omkring solen. Ja. Hvordan er det nu, det lyder? Masser af sol, bare for kræft. Nej, pas på jer selv derude. Særligt for at få en solcreme med, brug masser af den. De er tit på tilbud. Vi er så heldige, at vi har en sponsor på solcreme. Så vi løber ikke tør i livredningstjeneste for solcreme, og vi har faktisk sådan, at hvis man har glemt sin solcreme på stranden, så kan man godt komme op og hos os og låne en håndfuld. Jeg kan nok ikke levere til 20.000 mennesker på, men hvis man lige er sådan, ved du hvad, vi skulle ikke have været på stranden, så kan man godt stikke hovedet ind hos livredderen og sige, må jeg låne en håndfuld. Så det er solcreme, skygge og stråhat, er det sådan? Solcreme, skygge og stråhat, og hold dig væk fra solen mellem 13 og 15, tror jeg, eller 11 og 13. Det kan man ikke, når man er på stranden. Så det er tag hatten på, brug din solcreme, og så sørg for at få nok at drikke og spise. Og så håber vi så, at den her weekend den går stille og roligt og uden nogen former for dramatik. Tak skal du have. Det var så lidt. Torsdag eftermiddag kl. 13.58 skete der en alvorlig færdselsulykke på Hillerød Motorvejens forlængelse, da en 61-årig kvindelig bilist fra Græsted kørte over i den sydgående retning og af ukendte årsager trak over i modsatte vognbane og kørte her sammen med en lastbil. Ulykken skete ved Allerød, lige der hvor at Hillerød Motorvejen ophører og bliver til Hillerød Motortrafikvej. Vejen blev i forbindelse med politiets arbejde og redningsmandskabets arbejde afspærret i en længere periode, og der var derfor store trafikale udfordringer i området. Som følge af færdselsulykken afgik den 61-årige kvindelige bilist ved døden, og de pårørende er underrettet. Der skete ikke nogen umiddelbar personskade med lastvognschaufføren samt en 46-årig mandlig bilist fra Stenløse, som kørte i en VVS-bil, og som havde forsøgt at undvige sammenstød, og i den forbindelse var kørt i en grøft, hvor hans bil også blev ramt af lastbilen. I forbindelse med de store trafikale problemer begyndte flere bilister at foretage ulovlige uvendinger på stedet. Nordsjællands Politi understreger, at det både er ulovligt og særdeles farligt, og det er meget vigtigt, at man efterkommer politiets anvisninger på ulykkessteder. Sidste weekend var der dømt sjov og ballade i Gilleleje. Her løb for allerførste gang klovneløbet af stablen. Det er danske hospitalsklovne, som med støtte fra ildsjæle rundt om i landet arrangerer de her klovneløb. Og det var altså første gang her, at der skulle være klovneløb i Gilleleje. Tilmeldingsfristen, da den udløb, var der kun lige knap 200 mennesker, som havde meldt sig til. Men det viste sig på dagen, at mere end 60 personer mødte op og deltog i løbet. Så alt i alt var det mere end 260 personer, som satte i gang, da der blev talt ned fra 10 og ned til 0, og klovnen Victor truttede i hornet.
Vi fik også en snak med Victor om, hvad alt det her med hospitalsklovene overhovedet er for noget. Men se med her. Det her, det var klovneløbet 2021 i Gilleleje. Klovneflagene undervejs, og der står klovne på ruterne, der hjælper jeg rundt. Måske har klovne fundet på noget, man skal lave. Det ved vi ikke. Det må I se, når I kommer derud. Men det er helt op til dem, hvad der skal ske. 5 km ruten, den går ud til fyret. Og ude ved fyret er der så også en lille overraskelse, inden man kan vende tilbage og løbe mod mål. Der er en god rygvind, når I skal derud af, og en god modvind, når I skal hjem af. Husk og pas på hinanden derude. Og nu er der en telefon, der ringer, og det går ind over lyden. Godt. Når I kommer tilbage til mål, så er der medaljer til alle, og dem vil I modtage, når I løber ind igennem målstregen her. Og de bliver delt ud af nogle små klovnepiger. Når I så kommer tilbage til pladsen, der hvor I hentede jeres startnummer, så vil der være boller og juice og chokolade. Først til børnene, og hvis der er mere til over, så til alle de voksne. I skal huske at gemme jeres startnummer, for dem skal I bruge, hvis I skal over og hente den gratis is over i kanalkiosken. Der skal man aflevere sit startnummer for at få en is. Bollerne, vi kommer til at dele ud, de er leveret af Torups bageri. Han har bagt 200 boller her til morgen, så de er helt friske. Den juice, vi får, den er leveret af Superbrusen i Gilleleje. Udover det har byen bakket så meget op om løbet her, så vi har fået hentet en masse små gevinster, som bliver uddelt på lodtrækning af jeres numre. Der står nogle hvide tavler op på roskuret. Her vil I kunne se, om jeres numre er udtrukket, og så stikker I bare hovedet ind til os og siger, vores numre er udtrukket, og så får I en gevinst. Nogle af gevinsterne skal I rundt og hente i butikkerne, hvor de tager imod jer med røde næser og glade smil. Godt. Og nu vil jeg præsentere en af de rigtige hospitalsklovne. Victor, der er kommet for at... Victor, han er kommet for at varme op med jer, så jeg overlader mikrofonen til Victor. Rigtig godt løb derud, og igen, tak for opbakningen. Hej hej, det er Victor. Godt at se så mange. Jeg er super glad for, at I vil komme og støtte op om det her. Så jeg skal jo hilse fra alle mine klovnevenner og sige tusind tak, for at I vil være med til at bakke op. Og
vores arbejde til at gøre det lidt sjovere for de syge børn derude. Så, men jeg tænkte egentlig, at jeg havde planlagt sådan en Teams opvarmningsprogram. Men jeg kan se, der er kun 3-4 minutter til starten skal gå. Så hvis det er okay med jer kort, er det lidt ned. Er det okay? Er det okay? Ja! Okay, så allerførst, så skal vi lade som om, vi lige vågner, vi strækker os om sådan her. Og vi strækker os lidt til en side. Og til den anden side. Og så tager vi den ene ben frem, så vi holder balancen på en ben. Så foden, den kører vi sådan lidt rundt. Nu er det lidt svært for at se jer, for der er værst. Men foden kører sådan lidt rundt, den ene vej. Og rundt den anden vej. Og så ryster vi den lidt. Altså foden. Yes! Og nu tror jeg, at den anden fod føler sig lidt snydt. Så vi gør det sammen. Stå på den anden ben. Balancerer. Så kører vi den anden fod lidt den ene vej. Og så den anden vej. Og så ryster vi den lidt. Sådan. Så skal vi have nogle høje knæløft. Helt op i luften. Vi skal ramme skyerne med knæene. Og så kører vi baglæns. Vi skal starte med selvmåsken. Så er vi ved at sætte ud. Det ser virkelig flot ud. Og over. Så skal vi lige have gang i hofterne. Så der kører vi lige i hofterne. Og til den ene side. Rundt med vores stikbæret. Og til den anden side. Kør fremad hele vejen rundt. Jeg synes, det knirker lidt forskellige steder. Helt på stik op, det gør man. Og så kører vi den anden vej rundt med hoften. Ja, fedt. Så er det skuldrene tur. Vi skal lige have skuldrene til at køre rundt den ene vej. Yeah.
til Victor. Du er med her i dag til klovneløbet 2021 her i Gilleleje. Men kan du fortælle dig gang, hvad er hospitalsklovnen egentlig for nogen? Jamen, vi er jo danske hospitalsklovne, og vi er jo faktisk ved at være 60 klovne i Danmark, som er professionelle hospitalsklovne. Og det vi gør er jo, at vi kommer primært ud på hospitalerne og klovner for de syge børn. Og selvfølgelig smitter det også af på forældre og personale og sådan noget. Så vi kommer med glæde og prøver at få fokus lidt over på noget, der er sjovt og noget, der er godt. Og ligesom hjælper dem igennem og støtter dem og gør det lidt sjovere for dem derude. Jamen, fordi det her med at være hospitalsklovn, det er jo ikke noget, man bare lige bliver. Det er jo nogle, altså nogle af de børn, I har med at gøre, og børn, som er meget ildestet, må man sige. Hvordan bliver man hospitalsklovn, og hvordan gør man i det hele taget? Ja, altså som det er nu, så er det en halvandenårig uddannelse, som man skal igennem. Og der plejer at være omkring 150, der søger, og der bliver optaget en 6-8 stykker. Så det er sådan en ret lille knappenålshoved, man skal igennem. Og så selvfølgelig har det jo også lidt, hvad baggrund man har. Nogle er skuespillere, nogle er musikere, nogle er pædagoger, nogle er sygeplejersker. Det kan være sådan lidt forskellige baggrund, men det vigtigste er, at man har empati, og at man har også en god fantasi, og ligesom har hjertet på rette sted. Og man skal også være klar til næsten hvad som helst. Vi kan jo sige, at vi står her i stiv kugling, tæt på stormstyrke her i Gilleleje. Jo. Men der vil ikke, når man står der som hospitalsklovn og kommer ind til et nyt barn sådan for første gang, Hvordan lodder man stemningen egentlig? Hvordan er det bare noget, man kan, og så er man en god klovn? Ja, altså det er jo det, man så træner, og noget har man jo også i sig, tror jeg, som er almindelig sådan menneskekundskab og situationsfornemmelse. Så det er jo simpelthen at være opmærksom på alle sine sanser og se, hvad der sker i rummet. Lægge mærke til alt, altså være meget opmærksom med, der kommer man langt med. Og så selvfølgelig også med erfaringen. Så det hjælper jo også lidt til, at man ved, hvad man skal kigge efter. Og så også det der med at åbne op for hvad der nu skal ske. Og vi ved jo aldrig, når vi træder ind i et rum, ved vi aldrig, hvad vi møder. Og vi ved heller aldrig, hvordan det vil udvikle sig. Vi har jo ikke en fast nummer eller en fast program, vi laver. Så det er jo meget det her med relationen til barnet, som det ligesom har i fokus. Og så selvfølgelig tager vi det også derfra. Nogle gange er det jo meget syge børn, vi har, som er triste og ked af det. Måske bange, fordi de lige om lidt skal have taget en blodprøve eller noget. Og andre gange kan det være, at de er lige på vej hjem, og at det måske er en mindre ting. De har fået lavet en kontrol eller noget, og de er glade. Så det kan være, det kan variere meget, og selvfølgelig også i forhold til deres alder er også meget, meget spændende. Så er der musik i baggrunden. Det er, når man bruger telefonen til musikken og glemmer at slå den på fly mode.
Ja, præcis. Og det er jo sådan ligesom lidt et godt eksempel på, at ligesom jeg siger ude på hospitalerne, vi ved aldrig, hvad vi møder. Og der kan lige pludselig ske et eller andet, og det som klovene er, vi så træner til at reagere på og bruge, så vi får ligesom det bedste ud af det, eller får noget sjovt ud af det. Så det er ligesom at bare være nærværende og til stede. Så får man en fornemmelse for, hvad der sker. Og vores musik med, det går rigtig godt. Ja, hvordan er vi ledes egentlig, når de her, altså når I kommer ud på hospitalet og sådan noget, altså hvordan startede alt det her overhovedet? Man går ikke bare ind på gaden af på hospitalet og siger, dag, jeg er en klovn, nu skal jeg lave noget sjov. Hvordan startede de danske hospitalklovne overhovedet? Altså helt tilbage, så startede det med ham, der hedder Patch Adams. Det er ham, der startede hele fænomenet. Og der er faktisk lavet en rigtig god film, som er baseret på den sande historie, og den hedder Patch Adams. Det er Robin Williams, der spiller hovedrollen. Den kan jeg meget godt anbefale. Den er en god film i sig selv, men den handler også om det her, hvordan han fandt ud af, hvor trist de havde det børnene, og hvor meget det gav at ligesom skabe noget glæde. Så det er ham, der startede det, og så blev det så mere og mere. Han udviklede det og fandt ud af, at der begyndte at blive lavet undersøgelser på det, og det her med, at det frigiver nogle endorfiner, og børnene bliver udskrevet tidligere, hvis de har haft en klovn, eller ikke. Men i Danmark var det en, der hed Birgit Bang Mogensen. Der var en af de første, der opdagede det og tog det med herhjem og holdt nogle kurser, som jeg var på for 20 år siden. Og så begyndte det stille og roligt, og foreningen blev dannet, og der var vi jo så først til at starte med en 5-6 klovn, og så har det ligesom kom uddannelsen stille og roligt i gang, og så begyndte det ligesom at blive mere organiseret, og folk begyndte at vide, hvad det var. Fordi da jeg startede, der sagde folk sådan, en hospitals, hvad for noget klovn? Hvor jeg måtte simpelthen fortælle, hvad det gik ud på. Hvor nu om dage, når man siger hospitalsklovn, så siger alle folk, nå ja, det kender jeg godt. Det er fantastisk arbejde, som regel, det folk siger først, ikke? Men dengang der skulle folk simpelthen have forklaret, hvad det gik ud på. Og nogen synes jo, det lød mærkeligt. Specielt der var der jo lidt modstand fra læger, som synes, hvorfor skal der komme en klovn midt på vores hospital? Altså, hvad skal de dog til for? Er de ikke bare i vejen? Men de har så også indset, hvor stor en hjælp det er. Og at det kan hjælpe dem i deres arbejde, og faktisk gøre nogle ting nemmere og gøre nogle ting hurtigere. Fordi det går mere, hvad skal man sige, smertefrit og problemfrit, når at der er en klovn til at aflede, og en klovn til at støtte barnet. Ja, altså fordi et godt grin er jo altid en god ting. Vi vender tilbage og kigger på dem, der løber ind her og siger tak, fordi du lige var med. Og tak for, at du vil høre lidt omkring det. Det er så meget, der siger tak. Tak skal du have.
Onsdags kunne Gribskov Kommunes spildevandsselskab for første gang slå dørene op til et moderne og langt mere effektivt rensningsanlæg i Gilleleje. Det skete ved en officiel indvielse, hvor de besøgende blev klogere på, hvordan sådan et rensningsanlæg egentlig fungerer og hvad det egentlig kan. Rensningsanlægget har været flere år undervejs og er en stor investering for Gribskov Kommunen, som har investeret omkring 120 millioner kroner i projektet. Anlægget kan til gengæld så også håndtere spildevand fra 50.000 borgere, mere end dobbelt så meget som det gamle anlæg. I de store åbne bassiner renses spildevand fra hele nordkystområdet. Om sommeren så er der ekstra travlt, fordi her besøges Gribskov af 10.000 vis af turister. Det her store anlæg, som vi ser her, skal erstatte en række mindre rensningsanlæg, og senest ved udgangen af næste år skal alle de små og utidssvarende anlæg være nedlagt. Det er godt. Og det vi ser, den frygtelige larm, der foregår her, det er faktisk vores gamle renseanlæg. Det sidste af det gamle renseanlæg, der vi har pillet ned. Når du siger det gamle renseanlæg? Ja, der lå en stor ristebygning her, og der har vi bygget en ny henne bagved nu. Der ligger over bag en gule gravmaskine nu, eller gummigade. Ja. Og der står det nye ristehus, og det gamle lå faktisk her. Men Finn, det er måske en meget god anledning til lige at fortælle præcis, hvor er det, vi står henne lige i øjeblikket? Lige nu står vi i den gamle del af renseanlægget, hvor der er nogle tanke, som vi skal genbruge som regnvandstank til det nye renseanlæg. Men samtidig så er vi ved at nedbryde her det helt gamle anlæg, og vi er ved at bygge en helt ny indløbspumpestation dernede, som skal kunne tage alt vandet helt ude fra Tisvilde af, og så hele vejen herop til Gilleleje. Og det er jo et kæmpe projekt, I har haft gang i, og I er jo stort set været halvfærdige? Ja, det er vi. Vi er halvfærdige, ja. Hvad er det her renseanlæg kan, som det eksisterende ikke kunne? Det her renseanlæg, det kan rense væsentligt bedre end de gamle kunne, og til en væsentligt lavere pris for at rense en kubikmeter spildevand. Okay. Og det er det, vi går efter nu, det er på at centralisere alle vores renseanlæg, så vi har to store renseanlæg i Gribskov Kommune. For det første så giver det en effektivitet i hele driften, og samtidig giver det også en stabilitet, for vi har store svingninger i vores belastning af spildevand til renseanlægget her i Gilleleje blandt andet. Mm. Og det har vi også lige sådan i Tisvilde, og vi har det i Udsolt og Smidstrup og Dronning Mølle, på grund af, at vi har jo rigtig mange sommerhusgæster, der kommer og tilflytter sommerhusene, rejser fra husene igen. Det gør, at vores belastninger, de kører op og ned hele tiden til renseanlægget. Det håber vi på, at vi kan udjævne ved at lave et stort renseanlæg, der sådan set tager alle kystens renseanlæg i Gribskov Kommune. Og det gør, at vi får en stor, stabil masse til at kan tage alle de der sommerhusgæster, uden at vi nok kommer til at mærke til det. Og det har jo tit været en udfordring, også der med de her spidsbelastninger. Ja. Det gamle værk, der lå her, der siger du, det kunne ikke helt magte opgaven. Nej. Man havde ellers politisk nogle planer om, at man ville udvide det, ikke også? Jo. Men det er lidt smartere for at vide, den her løsning, I vælger med det her. Den her løsning er væsentligt smartere, fordi, eller bedre, tror jeg også selv, at vi får nogle store enheder, men også at vi får en stabil drift i de store enheder. Og vi kunne godt lave nogle små renseanlæg, men på sigt er de ikke stabile nok, og de er for driftsomkostningstunge at køre med.
Så sker der så ned fra Udsholt og de andre steder, så kører man... Udsholt, Tisvilde, Vejby og Smidstrup, de bliver simpelthen lavet om til en pumpestation, og så pumper man vandet i et fælles trykledning her ud til Gilleleje. Så når jeg er oppe og kører på fuld drift her i Gilleleje, så vil mit daglige tilløb ligge omkring 7.000 kubikmeter i døgnet. 7-8.000 kubikmeter. Men jeg kan gå helt op i regnvandssituationer, der kan jeg gå op og tage... hvad fanden var jeg kan komme op på? På 800 liter i sekundet. Ja. Ind i renseanlægget. Så der er en rigtig stor kapacitet i anlægget her. Ja, det siger du om meget, men det er svært at forholde ja, sig til. Ja, det er rigtig meget, og det er væsentligt mere, end jeg renser i dag. Ja. Men det stabile her er jo, at vi kan trække, vi kan bruge de gamle anlæg som buffer, uden når det rigtig begynder at regne, så kan vi trække vandet ind, når vi har plads her i Gilleleje, eller vi kan tage det med det samme, fordi der er plads her. Så, vil du have noget mod at give os en lille rundtur og forklare lidt om de forskellige ting? Nu starter vi med at gå ned og kigge ned i vores nye indløbspumpestation. Jeg ved ikke, hvor meget vi kan nå at se, for det er stadigvæk en byggeplads, vi er på, så der er nogle regler for, hvor man kan komme og hvor man ikke kan komme. Men vi prøver at gå ned og kigge dernede, og vi kan eventuelt kigge i den gamle station, som står og kører stadigvæk. Vi tager chancen. Ja. Det her, det skulle så blive vores nye kontrolrum for vores indløbspumpestation og vores regnvandsbassiner. Skal også styringen også sidde hernede. Men som I kan se, så arbejder vi hårdt på at få lavet alt elarbejdet færdigt herinde. Man skal passe på, hvor man går også, kan jeg sige. Ja. Det er svært at se. Der står et stort stillads til lidt. Det er lidt tosset. Men jeg er altid fascineret over de her steder, hvor man kan gå ned, du ved, så åbner der sig op nede under, ikke? Ja, der er faktisk 8 meter ned her. Hold nu op, man. Og der kommer pumperne til at stå helt nede i bunden hernede. Og det er hernede fra, at pumperne skal løfte vandet op i renseanlægget op til ristene først. Og hvor vandet så bliver filtreret op igennem ristene. Men det er lidt svært at se det hele lige nu, fordi vi er ved at sætte støjdæmpning på væggene inde i indløbspumpestationen, og det skal gøres. Det her stillads, det bliver selvfølgelig fjernet. Det hele stilladset kommer væk, og så kommer der til at stå nogle pumper helt nede i bunden af kælderen her, tørt opstillet. Og man kan se, der er langt nok. Men vi har valgt af arbejdsmiljøhensyn at lave den støjdæmpende herinde med sådan nogle silotexplader. Og det er dem, man ser oppe i loftet. Ja, og på væggene. Og det støjdæmpende element, fordi det er jo faktisk meget langt ned under jorden, ja. Men jeg går ud fra, at den larmer som... Men det er simpelthen fra arbejdsmiljøet også, at der vil være en utrolig støj og rungende her for medarbejderne, der skal gå her og arbejde. Så derfor har vi valgt den her løsning. Og den pumpe der, den er ansvarlig for at pumpe vandet videre over til tanken. Ja, der kommer til at stå fire store 26 kW pumper, som skal pumpe vandet ind i renseanlægget. Ja. Hvordan ser det ud i forhold til, fordi jeg kunne læse, at I skal være færdige til februar. Er det stadigvæk ambitionen? Ja. Okay. Altså, ambitionen er, at vi er færdige omkring 1. marts. Og selv med coronakrisen? Selv med coronakrisen og det hele. Vi har haft nogle udfordringer med nogle af vores støbefolk, der ikke har kunne komme på pladserne på grund af deres koner hjemme har været sygeplejersker og den slags sundhedspersonale, som de har været simpelthen i karantæne. Ja. Men ellers har vi kunne køre igennem med fuld knald hele tiden. Ja. Og man kan se, at der er også travlt herovre. Hele tiden. Har det været ekstra stressende for dig? Fordi du er jo selvfølgelig som driftschef ansvarlig for på en eller anden måde, at kommunens vision bliver fastholdt, ikke? Jo. Hvordan har det været for dig? Det er jo klart, at man er udfordret i den tid, vi bygger, fordi at jeg er selv med hele tiden i byggemøder og byggeprocessen og får lavet tingene, når der er nogle uklarheder et eller andet, så er jeg altid selv med, selvom vi har rådgivere på til at være med.
så er man nødt til selv at være med os. Det er vi ganske enkelt. Og det vi kigger ud over her, hvis jeg drejer kameraet hen? Det er regnvandsbassin for Gilleleje By. Og det var her, I var nede og pumpe her til morges? Ja, og her til morgen, der var det faktisk fyldt på grund af regnvejret. Men så er det ikke egnet til at rumme regnvand? Hvorfor skal I så pumpe det op nu? Fordi vi skal have det igennem renseanlægget, og så fordi vi skal lave en omkobling op i det nye renseanlæg, og der har vi 5 timers frist til at lave, indtil regnvandsbassinet er fyldt, og gutterne de arbejder så lige på højtryk nu, fordi de skal være færdige inden 5 timer. Men vi var lige nødt til at tømme det fra i morges, inden de kunne påbegynde arbejdet. Og så skal vi håbe på, at ovenkødet holder. Ja, vi holder, krydser fingre for, at vejret holder. Det gør vi. Og det gør det. Det har det bare at gøre. Ja. For man kan mærke det i luften, har jeg lidt fugtigt, ikke? Altså, ja. Det hele emmer er fugt, og skyerne har det desværre også. Men de har ikke lovet noget at regne efter vejrudsigten. Og det er vel en, du følger meget med, når du har sådan et projekt. Det er det første, man slår op på om morgenen om vågen. Ved du, hvor mange ansatte, der arbejder på projektet her? Jeg har sikkert spurgt, om min bil måtte holde dig. Det må den åbenbart godt. Ja. Ellers så siger du bare til, ikke? Ja. Alt i alt, så er det vel... Hvad er det? 15 mand eller sådan noget her? Med smede og... Nå, og jeg troede faktisk, der var flere. Nej. Jeg skal lige snakke med de to deroppe. Hvis du stiller dig her i bordet, så kommer jeg. Jeg skal lige snakke med de to deroppe. Det er min egen hold. Okay. Kommer jeg ned til dig. Nu er der lugt af spildevand også. Lortevand. Så har vi simpelthen valgt, og da vi skal bygge en ny bygning, så er den lavet nu, så alt er lukket inde. Og det er igen for arbejdsmiljøet, for de folk, der skal gå her, så der ikke er lugt, og der ikke er scener af noget som helst. Og det gør vores riste, som der er hernede under. Den indløbspumpebrønd, som vi lige kom fra, den pumper herop til. Og her, der kommer faktisk vores spildevand ind fra hele Gilleleje By. Og lige nu, der er det så restene, der står. Restene, det hedder nogle stepscreen-reste, okay. Som simpelthen bruger resteduen til at filtrere vandet med sig, når det løber videre. Altså, det ligner i hvert fald spildevand, som man kender, der var. Det er det også. Og det lugter også af det. Ren lortevand. Ja, ren lortevand, som man... Og det er nogle svenske riste, vi har købt herop til. Og jeg er meget spændt på at se funktionen af dem. Man kan jo se meget på papir, men om de er gode eller dårlige, det ved vi først, når de har kørt et par år. Det er klart. Men her larmer der rigtig meget, ikke også? Ja, der mangler også en dør der. Nå ja. Det er blæserne ud til sandfanget. Okay. Og der skal en dør i. Som der bliver lukket helt af. Samtidig er det vores udsugning fra hele området her. Al udsugningsluft, der bliver taget ud af rummet, bliver kørt igennem et kulfilter her, inden det kommer ud i den naturen igen. Så vi skulle gerne have taget al luft af vandet, eller luften, inden det kommer ud til naboerne. Det vil sige, at lugten holder sig faktisk inde i det her rum? Holdes herinde, ja. Det gør den. Så går vi herhen og står og kigger lidt. Så skal du nok stå her, så får du dit tog. Den går det her. Og den maskindel, vi står og ser på her, det er en riste, presse og vasker. Og den har den ene mission. Det er, at den skal simpelthen vaske ristestoffet, der kommer ud af resten, sådan så alle fækalier og alt, hvad der er i spildevandet, det kommer videre ud, men papiret kommer op i røret og op igennem i noget, der hedder en findeler her, og så ned i containeren. Og jeg kan godt lukke op, men der dufter ikke af rosenvand ned i.
Den her maskine, der står til gengæld her, det er en sandvasker. Og det er med henblik på, at det vand, eller det sand, der kommer på vejene, bliver brugt på vejene, og der kommer mad i kloaksystemerne, det skal kunne genbruges. Og der forventer jeg, at der kommer sådan en container fuld her om gang om måneden af de her 8 tons. I Helsingør, der har jeg 6 tons hver tredje uge, som vi står og kører i dag. Og du siger, hvor er det, der kommer fra? Ude fra kloakkerne og vejene, altså hvis ikke vejbrønden. Så det er noget, det allermest beskidte, eller hvad? Ja, men når det er vasket her igennem maskinen der, så er det lige så rent som strandsand. Okay. Og reelt, altså tanken går jo med, i min tanke er jo, at jeg skal kunne genbruge det til, når vi begynder at lave kloakker og sådan noget igen ude ved vejene, så skal vi kunne genbruge sandet som sandfyld, så kæden er sluttet hele vejen igennem inden for genbrug. Det er min tanke. Ja. Og det skal nok lykkes. Ja. Ja, vi kigger faktisk lige nu på den oversigt over hele komplekset her. Ja. Hvor står vi lige nu? Hele byggepladsen, og vi står faktisk heroppe. Her står vi lige ved den røde prik. Og der har vi lige været over og se vores indløbspumpestation. Vi har set vores regnvandsbassin. Og vi har set et kommende regnvandsbassin. Nu prøver vi at gå ud her af vores adgangsvej ud og kigge. Og det vi ser, den første udgravning vi ser herude, det er udgravningen til procestank 2. Og så går vi videre ud og ser vores blæserbygning. Og herude der er der arbejde i gang foran blæserbygningen i noget der hedder en BUP-tank, hvor vi er ved at koble spildevandet på BUP-tanken, inden det kommer ud i den procestank, der er i drift. Nu går vi ud, og så prøver vi lige at følge vandet herude igennem nu. Og så ser vi blæserbygningen, hvordan det ser ud derude. Det er den samme vej, som vandet vil følge, når det er færdigt her? Ja, når det er færdigt. Det skal igennem begge tanke? Når vandet er færdigt, så vil det komme herfra op og bliver fordelt 50% til hver side. Ah. Og løber ud hernede og har en fælles udløbsledning hernede. Og det er en ledning og ikke en kanal? Ja, det er en ledning direkte ud i kanalen. Men når vi er helt færdige, så skal 70% af det spildevand, vi har her, det skal pumpes ud i havet direkte uden omkring kanalen. Ja. Og det var et led i vores udledningstilladelse, at det var det, der skulle ske. Der har været en masse snak her med udledning i Kattegat. Ja. Som driftschef, kan du forsikre seerne og borgerne om, at det er sikkert nok? Det kan kun blive bedre end det, vi nogensinde har leveret. De krav afløbsværdier, vi har nu, der ligger vi nede på 3 mg kvælstof, hvor vi har et udløbskrav, som vi står og kører nu, på 5,5 mg. Det hedder vores udledningstilladelse. Så vandkvaliteten, der løber ud af renseanlægget, bliver væsentligt bedre okay. Med det nye. Hvor længe har man lavet den udledning i Kattegat? Fordi folk blev meget forbavset, da det kom frem nu her for nyligt. Jamen, vi er ikke en del af den der udledning. Nej, som det skal vi lige understrege. Og det synes jeg, at man skal lade dem selv kommentere på. Okay. Jeg overholder vores udlederkrav på vores renseanlæg, og jeg meddeler lige så snart, jeg har problemer og ikke kan overholde udlederkrav. Så har jeg en myndighed over mig som Miljøstyrelsen, og dem meddeler jeg med det samme, når at mine krav ikke er overholdt på renseanlæggene. Ja. Det så vi for nylig med, der var et overløb i Udsholdt, ikke også? Ja, på Smidstrup renseanlæg, der havde jeg her for nylig, eller lige i sommerperioden her, der havde jeg faktisk et renseanlæg, hvor der var en blæsersektion, der stod af. Og der gjorde vi prøvede at køre anlægget manuel drift, men det gik ikke. Og det gjorde, at hele renseanlægget lavede noget, der hedder bundvinding. Men ved det, vi kom hurtigt til stede og hurtigt på pladsen, så holdt vi sådan set alt slammet inde i renseanlægget og fik det væk meget hurtigt. Og det var en stor tak til vores medarbejdere, fordi de gik med ind og kørte både lørdag og søndag for at få renseanlægget op og køre igen. Og vi er op og overholder vores udlederkrav nu. Jeg gætter på, til februar, der står det her som planlagt færdigt. Så er det et problem, der hører fortiden til, eller hvad? Ja, ja. Det er det. Det tror jeg, de bliver glade for at høre, ja. Dem, der bor i nærheden. Jo. Det gør det. Altså, inden vi begyndte at bygge, der har vi jo simpelthen sat krav til alt på renseanlægget, sådan så man ikke skulle kunne høre, at man boede ved siden af et renseanlæg. Mm. Og det synes jeg, det er. Og vi er jo tæt her placeret på den nærliggende skole, blandt andet. Nærliggende skole. Vi har Kringenholm lige hen på den anden side af fodboldbanen. Man kan se fodboldbanerne. Ja. De er jo nærmest en del af byggepladsen nu her. Ja, det er de.
Og jeg synes, det er blandt andet altså sådan noget som højde på bygningerne. Der kunne vi godt have tænkt os, at de havde været 2 meter højere. Men så kommer vi for højt i terrænet, så vi har prøvet at holde os nede og lave et renseanlæg, der så langt ned i jorden som muligt. Lad os prøve at gå ned og se på de nye, ja, der bliver lavet over på tanken. Ja, kontrasten er meget sjov faktisk. Når de træner, så kan I jo se dem spille fodbold derovre. Ja, det er hvor når vi engang er færdige, så skulle der gerne ligge en jordvold på 2 meter i højden ned igennem her. Okay. Sådan så anlægget er skjult, ikke? Ja, det er måske meget fornuftigt. Ja. Her er der en udgravning, der ved noget, hva'? Ja. Og det vi står og ser nu, det er faktisk en udgravning til vores nye procestank 2. Og den betonring, der er sat ud i midten, det er simpelthen centerbygværket til en tank på 52 meter i diameter udgravning. Og dem skal der være 2 af i alt? Ja, der er lavet en derude, og det er den, der står og kører nu. Altså, og nu skal vi til at lave tank 2. Det sætter det lidt i perspektiv, hvor meget vand, der egentlig skal renses. Ja. Når man ser størrelsen på tankene her. Ja, det er rigtigt. Hvor mange kubikliter rummer sådan en? 18.000 kubikmeter. 18.000? Ja. Og det ser du, det er dimensioneret. Jeg kan fortælle jer, det tog os en hel uge at fylde renseanlægget op, det nye del af renseanlægget op med renset spildevand, for at lave vandkørselstest. Fordi vi ville ikke putte spildevand i, fordi hvis der var en komponent i anlægget, som ikke fungerede, så skulle folk ikke ned og arbejde med et komponent, der havde været spildevand. Så derfor så brugte vi vores eget renset spildevand, og det gjorde faktisk, at lukke ikke vandet og renseanlægget en hel uge. Det lyder som en vigtig test. Det var en vigtig test, ja. Og det var den, der skulle slå pælen i og sige, nu lukker vi op for det nye og pumper spildevand i. Og det er det, vi skal over og se nu. Ja. Hvordan kan det lade sig gøre, at I kan have den ene aktiv, mens I bygger på den anden? Ja, det er fordi renseanlægget bliver faktisk bygget som 2 renseanlæg. Nå. Og det er det, der er helt smart ved byggeriet her, det er, at vi holder hele tiden anlægget kørende. Vi har ikke nogen standstilperioder, hvor vi ikke renser spildevand. Nej, det lyder smart. Så har man også noget, kan gå i stykker på den ene, og man har stadig ikke drift på den anden del. Det kan man, ja. Står ikke og sænker ham dernede? Nej, det er ikke mere end højst nødvendigt. Det er jo det, der er en mand, der går i forvejen. Hvad ser vi på her, Finn? Det ser vi på omkoblingen i forhold til vores nye BOP-tank, der skal med ind. Og i renseprocessen nu, ja, er vi så langt, at vi kan koble om. Og det er her, gutterne de har 5 timer. Så skal vi køre igen. Og det er fordi... Og de ved det, du kan bare filme ham der. Stakkels mand. I har fået et firma, VAM, ja, til at bygge det, og jeg var inde og kigge lidt på det. Ja. Og det virker til, at det her bliver et slags foregangsprojekt på mange måder også. Ja. Præcis hvorhen ligger foregangsprojektet, hvis du skal sådan ligesom... Foregangsprojektet for det her, det ligger over i Harleskær, ja, over i Jylland. Og der var jeg over ved Vejle og se på anlægget, da de kom og tilbød os den her løsning. Og de faktisk havde vundet vores udbud, eller processen for at, ja, kunne gøre sig tjenligt til at få lov at bygge renseanlæg for os. Ikke? Som han, ja. Der blev vi simpelthen, da vi havde besluttet os for, at det var den vej her, vi gik, så var vi over at kigge. Og det, der gjorde, at vi valgte den her løsning, var jo faktisk, at når vi er færdige, så har vi et helt nyt renseanlæg. Vi har ikke et renseanlæg, der er ombygget af flere gange, eller tilbygget af flere gange. Nej, vi har et helt nyt anlæg, der kan stå til distancen for, hvad der skal kunne. Og VAM har valgt at gå ind i den her branche, fordi at de siger, at det her, det kan vi godt. Og det må jeg også sige, altså indtil nu har det været en fornøjelse at arbejde sammen med dem. De overholder tidsgrænser? De overholder tidsgrænser og planer og alt, hvad der vi har lavet, det kommer frem. Og blandt andet en af dem her, det er jo en af dem, de så laver bare for en sikkerheden på arbejdspladsen. Det kan den plan jo indikere, men samtidig så viser den jo også, hvad det er, der foregår her. Ja. Det er
Det har været godt indtil nu, og Ram har jo så Rambøl med som rådgiver for sig. Og Rambøl har nogle gode, dygtige procesfolk og byggefolk. De er vant til at lave sådan nogle super store projekter jo. Alt, hvad der foregår her, er simpelthen målt ind og GPS-lagt. Sådan så selv gravmaskinemanden deroppe, han har jo GPS i sin gravmaskine. Og han kan sidde og se fuldstændig, hvorhen rør alting skal ligge. Og højder og alt det er sat, og det ryger op til kvalitetskontorene og bliver registreret til vores kvalitetsmapper, vi får, når vi er færdige. Ja, det er altså imponerende. Ja. Hvad er det for en bygning, vi står over foran den, nu her? Den, vi står og kigger på nu og går ind i nu, det er simpelthen hele nerven i det nye renseanlæg. Der er al styring til begge procestanke. Der er al returslamføring, der er alt overskudsslam. Det vil sige, at overskudsslam, det er det vand, eller det slam, der kommer, når at, vi har renset spildevandet, så kommer der et restprodukt, og det er overskudsslam. Og det er et rum fyldt med... Kontrolrum her. For hele vores biotanke, ikke? Det ser overraskende simpelt ud. Ja. Men jeg gætter på, inden bag I ligger der jo noget. Masser. Ja. Masser inden bagved. Hvis folk lige vil se, hvad det her er. En afgangsbryder. En afgangsafbryder. Det er jo alt sammen delt op, så man kan slå det hele fra i sektioner. Hele renseanlægget kan startes og stoppes i sektioner. Vi prøver at gå her. Og det her, det er simpelthen blæserrummet. Vi er ikke helt færdige endnu, men det bliver vi på et tidspunkt. Men der er simpelthen 6 blæser til hver side, sådan så at jeg kan køre hele renseanlægget igen som 2 renseanlæg. Og hvis der står en blæsersektion af herovre, jamen så kan jeg tilkoble en hen fra den anden side til. Så det er aldrig sådan, at jeg går i stå på nogen måde ved en driftreparation eller et uheld eller sådan noget. Så vil jeg kunne komme hurtigt op og køre igen. Og hvad er det præcis, den blæser? De blæser luft ud til procestankene, til alle vores små mikroorganismer ude i renseanlægget. For at ilte dem? Ja, simpelthen for at ilte dem, så de producerer noget. Og det er jo det, man skal huske, at det er jo rent faktisk det er jo milliarder af små organismer, der hjælper os. Slammet er jo ganske, ganske små mikroorganismer, der er simpelthen lever i vandet, og de har det stort set ligesom os. De skal have noget at leve af, de skal have en neutral pH, de skal have en god temperatur, og når alle de forhold er til stede, så vil de også arbejde. Og så kører vi det, at vi styrer dem ved henholdsvis at tage ilten fra procesvandet, eller vi kan lægge ilten til, så vi blæser ammoniakken op i luften. Når vi tager ilten fra, så fjerner vi noget kvælstof. Og det er det, målerne, online-målerne står ude i procestankene, der selv styrer. Hvornår kan vi det ene, og hvornår kan vi det andet? Og det, der er ulykken for et renseanlæg, det er, hvis man mister de nitrificerende bakterier, så kan der gå op til måneder, før man er op og kører igen. Okay, og man kan ikke bare hente nogle nye? Jo, det er jo det, vi kan. Okay. Og det er derfor, vi bibeholder 2 renseanlæg, for så kan man altid hente noget, der hedder podeslam og hjælpe sit renseanlæg på vej. Og det var det, jeg blandt andet gjorde i Smidstrup, så vi kom hurtigt i gang igen. Og det er ikke sådan en helt almindelig kendt metode, men det er noget, jeg selv har gået og fundet ud af. Jeg tænkte, det hjælper anlægget på vej. Nu går vi ned i kælderen og skal se hele vores returslampumpe kælder. Og der har vi valgt at bruge Grundfos. Grundfos har kommet med nogle gode priser til os, så vi har fået Grundfos returslampumper sat på hernede. Og der er igen delt op til procestank 1 og til 2. Ja. Og igen kan jeg tage en pumpe ud til reparation, uden det har nogen effekt for rensningen af spildevandet. Okay, og det ligner jo stort set de pumper, man kender, bare lidt større format. Ja, det er bare lidt større format, ja. Det er det. Og det vi har her, det bliver vores fremtidige overskudsslam, der skal pumpes ud på vores slammineralisering ude i Pårup. Og der skal vi afvande slammet derude. Overskudsslam? Ja, og overskudsslam opstår, så længe vi putter spildevand ind i et renseanlæg. Og så længe at vi tilfører ilt, så produceres der mikroorganismer, og der er det en af mine fornemmeste opgaver, det er at tilpasse de mikroorganismer til den mængde forurening eller spildevand, der kommer ind.
Fordi så man kan også have for meget, der går ruser man. Ligneragtigt, for hvis der bliver for mange, så bruger jeg for meget strøm for at holde ild i dem, og er der for lidt, så kan jeg ikke rense det spildevand, der kommer ind. Ja, og det lever jo deres helt naturlige liv. Fuldstændig. Vi skal ikke fodre dem heller. Nej, det kommer ind med spildevandet, og det er kun at sørge for at holde dem i det antal, vi skal bruge dem. Og der har jeg nogle retningslinjer, som jeg går efter. Jeg har sommer- og vinterdrift på vores renseanlæg. Men det, der altid har været en helt stor udfordring i Gribskov Kommune, det er, at vi har renseanlæg, der går fra 1.500 personer i daglig drift, så kan de gå op til 5.000 eller 7.000 over en weekend. Der tænker jeg, hele tiden være overdimensioneret i forhold til den daglige drift. Jo, men det er jo det, der er problemet. Det er jo, at man så rammer man lige pludselig loftet på, hvor meget et renseanlæg kan rense. Og det er det, vi gerne skulle komme ud over nu, for nu er vi bygget til at kan tage alle de der stød. Man snakker tit om, at noget af det problemerne er, fordi du snakker også lidt om de her 100 års hændelser. Og det er, at vores kloakker heller ikke helt dimensioneret til det. Nej. Har vi det problem i Gribskov også? Nogle steder har vi, ja. Okay, og hvad betyder det? Men vi prøver nu, samtidig med at vi nedlægger de små renseanlæg ude på destinationerne, så prøver vi så vidt muligt at lave de gamle tanke om til regnvandsbassiner, så vi kan klare nogle af de der hændelser, der kommer og vil komme i fremtiden. Det er jo noget, I blandt andet gør i Udshold, kunne jeg forstå. Der kommer nogle store regnvandsbeholdere. Ja. Ja, der kommer i Smestrup, der kommer i Udshold, der kommer i Vejby, og der kommer i Tisvilde. Der kommer store regnvandstanke derude til at kan opmagasinere vand i. Mit mål er, at vi forhåbentlig, når vi er færdige, kan have et døgns produktion af spildevand ude i tankene. Det lyder ikke af meget. Ja, hvis ikke det regner for meget, men det er mit mål. Nej, jeg tænker, det lyder ikke af meget. Nej, et døgn. Men det er store bassinkapaciteter, vi snakker om. Ja. Det er det. Men det er selvfølgelig også altså et døgn. Et døgn, det svarer til de der 10.000 kubikmeter. Okay. Det er store beløb, ikke? Ja. Det er store tal, vi opererer med for. Ja. Når hele det her er færdigt og operationelt på fuld drift, hvor mange er I til dagligt at skulle varetage opgaven? 12 mand. Nå, 12? Ja. Ja, det lyder jo igen heller ikke særlig meget. Nej. Jeg håber, at vi kan bibeholde mandskabet til 12 mand her. Ja. Og det er jo klart, at det vand, der skal pumpes, der vil jo være en masse arbejde med at vedligeholde de store pumpestationer og drifte dem. Fordi det bliver jo lige pludselig nogle centrale, meget, meget vigtige stationer, som skal køre altid. Og det gør, at vi er nødt til at bibeholde vores vagter og sådan noget, så vi kan rykke ud med det samme og kunne tilkalde folk også. Ja, det giver mening, ikke? Ja. Men Forsyningsdirektoratet er jo rigtig godt efter os om og gerne vil skære ned og effektivisere os, men jeg holder meget, meget hårdt på, at vi skal bibeholde det vi har. Kunne man automatisere det, hvis det var det, man ønskede? Jamen altså, vi har jo eksemplerne med Dong Energy, hvor de havde små pladser ude. Det har de jo skåret væk nu, og det gør jo sådan, at når vi har strømsvigt, jamen så går der måske 5-6 timer, før der kommer nogen. Og jeg ser, at nærheden i systemerne forsvinder, hvor de folk, vi har, de som regel gerne lokale folk, og de er engagerede, de vil gerne gøre noget for vores borgere, og sige, lad os komme ud og få det lavet med det samme, så vi både redder borgeren for oversvømmelse, men vi redder også naturen for at blive ødelagt. Ja, en hurtig indsats er en rigtig vigtigt. Hurtig og effektiv indsats, det er det, vi går efter. Og det er det, vi arbejder på hele tiden i vores branche her. Og I er vel også presset af, at man har klimaforandring, eller i hvert fald nogle klimamæssige udfordringer? Ja, det er vi da. Det er vi alle sammen, ikke også? Og kan du beskrive dem lidt mere konkret for en driftschef, som ligesom har det her inde på livet med regnvejrshændelserne, de 100 års hændelser og sådan noget? Altså vores helt store udfordring her er jo, at ja, du skal ikke være tæt, så begynder de at larme derhen. Vores helt store udfordring er jo, at de regnhændelser, vi får, de kommer så ekstremt voldsomt. Og der er det, jeg siger, at der har vi altså nok nogle steder, hvor vores kloakker måske er for små, hvor vi skal ud og kigge på det. Når vi er færdige med at lave centralsystemet her, der skal modtage vandet, jamen, så må vi begynde at arbejde os ud og få lavet vores ledningsnet, så vi kan klare de der hændelser, der kommer. Fordi det må jeg sige, at det overrasker mig nogle gange. Som sidste år, da vi fik en regnhændelse her i Gilleleje, jamen der sejlede hele Ristehuset for eksempel. Hele udbygningen, den stod bare under vand, alt sammen. Hele pladsen heroppe, den sejlede af vand. Og jeg havde borgere over fra Kringenholm, der stod og kiggede på mig og sagde, Finn, hvad vil du gøre?
ja, jeg må lige vente lidt og se, hvad vi kan gøre, ikke? Altså, og det er de der ekstreme situationer, hvor jeg bliver nervøs. Men det er vel sværere at forhindre, fordi det sker så sjældent, så skal man virkelig retfærdiggøre så voldsomt en udgift måske. Ja, og det er jo det, der er meget, meget politisk bliver diskuteret nu. Ja, skal man, det er jo over vores hoveder, kan man sige. Ja, skal vi ud og separat kluk her, eller skal vi bibeholde fællessystemerne, eller hvad skal man? Og der er det, jeg siger, det kommer helt, helt an på, hvorhen man er, og hvor langt vandet skal transporteres, hvad løsningen man skal vælge. Og vi må nok sige, sådan som da vi kloakerede sandet inde i Frederiksværk, jamen der har vi små 1000 huspumper inde, som er jo ligeglade med, hvor meget det regner. De pumper kun husspildevand og ikke noget andet. Så der bliver overfladevandet på overfladen, og spildevandet bliver i kloakken. Ja, okay. Og det er jo den optimale løsning for os som driftfolk, der siger, at vi skal ikke have noget regnvand ind, men vores ledningsnet er bare af sådan en beskaffenhed og en alder, at det er fælles kloak, vi har. Ja. Og der vil jeg lade det komme op til politikere og nogle beregnere til at sige, hvad er den rigtige løsning. Du starter bedst, så skal vi prøve at prøve at se på det. Går vi ud og ser på vores nye procestank. Der er ikke helt terrænreguleret. Nej. Kan du komme op der? Ja, det tror jeg, men så skal du måske lige holde kameraet for mig, når du er kommet op. Der er en hank. Åh, jeg troede, du var tung. Ja, nej. Ellers havde jeg også gået og øvnet mig allerede. Nu skal jeg til gengæld passe på, kan jeg godt se. Nu er vi jo på dybt vand. Ja, men det vi ser her nu, det er vores mikro, vores slam i renseanlægget, og det er det, der sådan set renser vores spildevand. Og det brune, I ser nede i vandet nu, det er jo små mikroorganismer, og de opstår jo sådan i store flokke og bliver til slam. Og det er så min opgave at sørge for, at der er nok af dem, som vi lige talte om nede i kælderen før. Der skal hverken være for mange eller for lidt til at rense vores spildevand, ikke? Ja, og du er velkommen til at tage den, hvis du lige vil det. Nej, det må lige vende det. Men det, der er det smarte ved den her nye tank, det er, at hele renseprocessen foregår ude i den yderste ring herude, hvor vi kører denitrifikation og nitrifikation, det vil sige ilt og ikke ilt i tanken. Og det foregår samtidig med, at vandet kører rundt i tanken her, og så bliver opholdstiden cirka 2-3 døgn i selve procestanken her, før det er renset til at kan komme videre ind i vores efterklangstank. Okay, og hvor rent er det der det indre vand i forhold til det her? Det indre vand, det er helt rent til at lukke ud. Og det herude, det er hele vores biologiske proces, der foregår herude. Det virker så simpelt. Ja. Kan vi lige gå derned, fordi du siger, at det er helt renset. Vil det sige, at vi kunne rent faktisk tage et bad det der uden at bekymre os? Det vil jeg ikke gøre. Fordi jeg har kun krav til næringssalte. Jeg har ikke krav til kolibakterier og den slags. Ah, okay. Men jeg vil tro, at hvis man tog det over nogle kulfiltre og noget kloranlæg, at så kunne man godt lave det, der hedder genbrug af vandet til vasketøj, bade og toiletskyl og den slags, ikke? Jo. Men her, der er 8 meter ned til bunden, så det er lidt svært at se bunden, men jeg har en sigtedybde på i hvert fald 3-5 meter her. Sidst jeg havde mit ekkolod med herop, der havde jeg 5 meter sigtbarhed i efterklaringstanken. Ja, det er et tegn på, at det er rent. Det er fuldstændig klart, at løbe. Men med 5 bar, der fem vil jo så være nogen, der undrer sig over, at den er grøn i randerne. Men det er så fordi, at den kost, der skal køre fra i randerne, den er ikke blevet monteret endnu. Nå. Og rindende vand i stærk solskin, det giver altid grøn algevækst. Ja. Og det kan vi ikke undgå. Så det er ikke et tegn på, at det er beskidt og ulækkert? Slet ikke. Det er det slet ikke. Men det er ikke uden. 2 måneder siden, der kunne vi gå ned i tankene her. Okay. Og så er det vandet her. Hvordan er det? Kommer naturligt til? Igennem, altså. Jamen, der er jo nogle recirkuleringstanke herinde ude fra procestanken. Og ind i midten, så kommer det op herinde i midten. Slamvandet ude fra processen af. Det er svært at se. Men hernede i midten, der kommer et stort rør op, hvor vandet kommer ude fra procestanken, og så falder vandet simpelthen ligesom sådan en paddehat ud, og slammet går til bunden af efterklangstanken her, og bliver skrabet ind til midten, og bliver suget ud og puttet op i procestanken igen. Ja. Det er sådan set
alt hvad der foregår her lige nu. Så har jeg så online måler på. Jeg har online måler på til ammoniak, til redox, og jeg har måling på til fosfor. Sådan, så der er hele tiden online styring på anlægget, når det står og kører her. Så du kan sidde hjemme i stuen og følge med alt, hvad det skal være? Det kan jeg stort set godt. Det må være dejligt. Ja, ikke jeg altid, tænker, så har man da lidt. Når man kan se, der er noget galt, så er det ikke altid dejligt, for så er man nødt til at køre med sammen, ikke? Ja, det har du ret i. så har man ingen undskyldning. Nej, og det er kun godt, at det er sådan, altså, at vi får et så stort og fint anlæg, der er overvåget. Det er super godt. Og det giver da i hvert fald god mening, når man tænker på, hvor mange, altså, ja, hvor mange kubikliter vi har at gøre med her, ikke? Der kan gå galt. Ja. Har vi været igennem en god rundtur nu? Vi går ned og ser udløbet. Meget gerne. Og der skal vi nok prøve at liste ned, for så kan det være, at vi kan se fiskene. Jo, der er fisk lige frem. Hold nu op. Det må altid være et godt tegn, hva'? Ja, det er det også. Ja. Jeg var for nyligt i Albertslund. Ja. Der har man ude, det er noget, altså der laver man også en eller anden form for rensning af noget vand, ja, der kører igennem kanalen. Og der har de simpelthen lavet et helt vådområde. Jeg ved ikke, hvor meget du kender til det. Jeg kender ikke noget. Jamen, det var ellers fascinerende. Nej. Ja. Nå, nu skal vi nok lige have... Der laves mange, rigtig mange forsøg med alle mulige måder at gøre det på, og billige måder, ikke? Ja, fordi det her, det var faktisk... Gerne, fordi ride fattes penge, ikke? Ja, men det er jo tit sådan nogle løsninger, der bliver valgt, ikke? Men her, der skal du tage ud og kigge noget ved lejlighed. Det er ude ved de firkantede søer, hedder de. De har godt nok fået et nyt navn nu. Men jeg synes, det er ret flot og imponerende, hvad man har kunne gøre med regnvandsopsamling derude. Ja. Men det er ikke problemer at samle det op. Det er mere at få det håndteret og sige, hvad skal der så ske? Og problemet her hos os er, at regnvand og spildevand er blandet sammen ude hos forbrugeren. Altså helt ude hos borgeren. Og så i vores vejanlæg, ikke? Det er der i vores udfordring her i Gribskov Kommune ligger. Ja. At vi har så store områder, hvor det er blandet sammen. Og det er det der med, at de løber i samme rør ned til renseanlægget, ikke? Og det er jo det, der gør, at jeg kan have et tilløb, måske som på Gild Life, da det stod og kørte for sig selv, der kan jeg have et tilløb på omkring 2.000 kubikmeter i tørvejr. Når det så regner, jamen så ligger jeg op på 10.000 og 12.000 kubikmeter, ikke? Jo. Og det er udfordrende at få renset alt det vand igennem renseanlægget. Hvor hvis jeg kunne have renset de der 2.000 kubikmeter, jamen så kunne det jo regne nok så meget ude i oplandet. Ja. Hvis jeg kun fik spildevandet herned, ikke? Men det er så omkostningstungt at få det lavet om. Og det er heller ikke uden udgiftsneutralt for borgerne. Det er det ikke. Det kommer til at koste alle borgere. Og det skal vi ikke glemme. Jo, gribvand og gribvand, spildevand, de bliver nødt til på en eller anden måde at sende regningen videre til forbrugerne. Ja, ja. Altså, bliver det så højere afgifter, eller hvordan? Vi satser jo på at holde vores vandafledningsbidrag her, og på sigt kunne sætte det ned. Okay. Men det kommer lidt igen på, hvad krav bliver der stillet til os med udledninger ude i oplandene. Hvad tiltag skal vi lave af bassiner, og hvad skal der til derude, for at vi overholder vores udledningstilladelser, ikke? Og det vil vise sig på sigt. Altså, jeg personligt tror godt, at vi kan nedsætte vores afledningsbidrag, men det gør så, at vi måske skal trække nogle store investeringer over lang tid. Okay. Men vi må også se i øjnene, at vi har et kloaknet, som vi skal til at bruge nogle penge på nu, når vi er færdige med at bygge vores... Kan man ikke sige, at det var en statslig opgave på en eller anden måde? Nej, det er jo en kommunal opgave. Det er jo vores. Vi kan ikke tage den af på regeringen? Nej, det kan vi ikke. Det kan vi ikke. Vi må tage eget ansvar. Ja, ja. Og jeg siger, hvis vi vil undgå oversvømmelser alle steder, altså i vores sommerhus for eksempel, vi har så meget fremmed vand tilsluttet spildevandsområderne derude, så det nogle gange er næsten umuligt at drive de små renseanlæg, fordi der kommer så meget vand ind. Og det er altså drænvand, og det er fladevand fra deres græsplæner, det er alle mulige steder, det kommer. Og det er mange små bække, der bliver til én stor å. Mm. Og hvis ikke vi alle sammen er med til at gøre noget for at få det her vand nedbrunget til renseanlæggen, jamen så vil vi altid se alle de her udløb. Det vil vi. Ja. Så der, nu skal der jo... Nej, vi går herover, så kan du gå. Det er godt, jeg fik de der gummistøvler til. Ja, det var godt, du fik røg, så nu er det kun mig, der har skoene på. Ja. Ja, det kan jeg kun klandre dig for, jo. Ja, det er sgu noget skyld. Så kan du lære det, kan du. Ja. Han har fandme væltet rundt med jorden her. Det er ikke en let rute, du har valgt, nej. Hvad? Alt det her, det er noget, de har lagt ud den sidste uges tid. Ah, nyt træng.
Så er vi kommet over på den anden side af udgravningen. Ja, det er vi. Og hvorfor er vi det? Det er fordi, vi skal ned og se udløbet nede, hvor vores rensede spildevand løber ud. Det er sådan set det sidste sted her. Og den kanal eller åløb, vi ser? Det er kanalen, der går ud igennem havnen. Her, den hele Søborg kanal. Det er Søborg kanal, der løber her. Det er Søborg kanal, ja. Ja. Og der lukker vi vores rensede vand ud. Jeg har to gange nu kommet herned, hvor der faktisk har stået sådan nogle store fisk af en eller anden slags. Jeg er ikke fiskekyndig, men jeg kan bare se, at de stod dernede, så det er jo kun gode tegn, ja, at de står der. Det tyder på, at vandet, det er rent. Der er noget ild, og det er rent vand. Ellers ville de ikke være der. Er det her også en endelig udledningssted? Ja, for det vand, der skal igennem havnen, eller gennem kanalen, de 70% af vandet, der kommer, når vi er oppe og kører, det bliver pumpet ud i havledningen og ud i vandet, men det bliver taget fra samme sted. Det bliver taget derindefra over i en pumpstation, der skal være der, hvor gravmaskinen sådan set står. Ja. Den er ikke sat endnu, men den bliver sat inden 1. januar. Og Nordkysten er i gang nu med at lægge trykledningen herop til. Ja. Den har de vundet en licitation. Så det er vores lokale virksomhed heroppe. Ja, som arbejder hårdt på nu at komme herop af med en ny trykledning, og de skal så under kanalen derhen et sted. Og ja, så op til vores pumpstation. Og så overtager VAM entreprisen derfra og sætter pumpstationen, og så er vi sådan set køreklar, når de siger OK. Og jeg kan da i øvrigt kun sige tak for den fine rundvisning. Velbekomme. Jeg håber også, at seerne er blevet lidt klogere på, hvordan et nyt renseanlæg ser ud. Ja. Og vi glæder os til at komme, når det bliver indviet. Det er til februar. Ja. Har du jo... Vi skal hen, så det er godt vejr. Ja. Så derfor så satser vi på en gang i april måned. Det bliver i april, der bliver en officiel. Ja, der skal have lidt grønt græs på jordvolden også, så det ser pænt ud, ikke? Jo. Så vi skal derhen omkring april-maj måned. Men vi siger tak for det. Selv tak. Nu kommer jeg i. Goddag, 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 goddag. Eller også en anden dag. Der er ikke goddag, herr konge. Goddag, Mester Hjertel. Kan du gøre mig en tjeneste? Ja, det kan du tro, jeg kan. Hvad skal jeg gøre? Du skal gå ud på landet til bondemand Gydelsen og hente mig en hest. Hvad skal jeg med til en fest? Og Kurt, jeg siger tak, fordi vi må komme indenfor. Jamen, du er så hjertelig velkommen. Og vi har fået lov til at komme her, og det er jo egentlig en lidt særlig anledning, fordi at du er blevet nordkystfortæller. Ja, det er jeg, og det er jeg stolt af. Ja, du har faktisk været det længe, det ved jeg. Ja, men jeg har ikke praktiseret. Du har været hemmelig. Jeg har betalt min kontingent, og det har de været glade for. Men nu skal det være. Nu skal jeg ud og fortælle historie. Jeg starter i onsdags. Ja. Og i dag er det søndag, så det er jo ikke så længe, jeg har været nordkystfortæller. Sådan i praksis. Hvordan gik det i onsdags? Altså, det var ikke utilfredse. Nej. Jeg vil ikke sige det sådan. Og det var jo din første debut, faktisk. Ja, det var det. Og jeg var hundende ræd. Det skal vi nemlig snakke om, fordi noget af det, folk måske ikke lige ved om dig, det er, at de kan måske høre det på stemmen, men du har været pjerret. Ja, det har jeg faktisk været pjerret i 28 år. 5 år i Tivoland Aalborg og 23 år på Dyrsbakken. Det er det, man kalder en halv menneske, eller? Ja, det er det. Og jeg er nok Danmarks mest ukendte kendte dansker. Ja. Det, altså folk, der ser mig nu, de aner ikke, det er mig, der er pjerret. Men når jeg malte mig hvid i hovedet og tog min hvide hat på og gik ud på scenen, så tror jeg nok, at alle danskere, de kender mig. Og der kommer vi lidt til det, fordi det sagde du også til mig her, da vi snakkede sammen tidligere. Det her med nervøsiteten. Ja. Du bliver nervøs. Jamen, jeg bliver hunderæd, hver inden jeg skal på. Og det var ikke, da jeg startede. Ej. Ung mand kan det hele. Hvad tror du egentlig, der gør, at du... Hvor mange gange har du været pjerret? Jamen, jeg har optrådt 25.000 gange i mit liv. Det er godt nok. Så det er da et par gange, jeg har gået på. Og jeg har aldrig lavet den samme forskning to gange. Nej. Godt være, det kun en lille nuance, men der har altid været et eller andet. Jeg har aldrig måttet gå ud og reproducere den forskning, jeg lige har lavet. Og det kan godt være, det kun en lille bitte ting, og det er et nyt ord, et nyt sted, jeg står på scenen, fordi det passer bedre end nu. Men altid forsøgt at gøre det bedre. Kan du prøve at beskrive, fordi det er rigtig nok det her med pjerret. Det er jo sådan set, altså pjerret kender vi jo. Men bare fordi man har været der en gang, betyder det jo ikke, at man har set alt om pjerret. Der har faktisk været pjerret på bakken i 220 år. Og alligevel 220? Ja, den 18. juni år 1800 kom pjerret til Dyrsbakken. En italiener ved navn Casorti. Han var den første pjerret ude på bakken. Ja. Og han kom derud, og så gik de kompaniet sammen med et andet kompani, familien Prise, som var bridere, der var kommet 5 år tidligere.
og de dannede så en trup, så blev de to familieuvenner. Priserne flyttede til København på teater, og Pjerrot blev på Bakken. Så lærte han at tale dansk, og så begyndte han også at spille Mester Jægel teater. Okay. Og så bliver en ung mand fra Prisefamilien og en ung pige fra Consortiefamilien bliver forelsket. Så bliver de to familier bragt sammen igen. Det er jo Romeo og Julie. Ja, men det er det. Og så de er de sidder op i teltet, der spiller i dag, de er hos Prise. Så vi er blevet enige om, ham og mig, at når vi først har fået en fod indenfor, så er vi ikke nemme at slippe af med igen. Nej, det kan jeg da godt se. De har så ikke været der i hele perioden, men de er der vendt tilbage. Er det den samme Prisefamilie hele vejen igennem også? Ja, det er det. Det var da imponerende egentlig. Ja. Det her med, at du valgte at sige stop, det var jo ikke noget, du blev tvunget til. Hvorfor stoppede du som Pjerrot? Jamen, jeg kunne mærke, at min kurve var stadigvæk stigende for min forestilling. Altså, jeg blev bedre og bedre. Men jeg kunne også mærke, om der går nok en 3 år, så kunne jeg mærke, så tror jeg topper. Og det er der, man skal stoppe. Jeg har set alt for mange, der er blevet ved og endt som ringvarve. Jeg skal ikke op, og kurven knækker, og så er de begyndt at sige, nej, han var ikke så god i år som sidste år. Så længe de kunne sige, at han var faktisk bedre i år end sidste år. Men det må da være svært at vurdere, hvornår man er på toppen. Nej, ikke med så mange års erfaring. Okay. Du kunne mærke, at der var det her tilbage i dig. Og jeg vidste, at det var 3 år, så jeg gav den jo fuld skrald i de 3 år. Havde det været 4 år tilbage, så tror jeg nok, kurven var knækket. Ja. Du er også ved at være oppe i alderen, må man sige. Ja, 67. Ja, ja du er der. Den er der jo. Du er der med pensionsalderen, jeg siger det. Jamen, det var jeg som 65-årig. Der var jeg folkepensionist. Ja, altså alligevel. Tog du lige et par ekstra år? Ja, fordi jeg synes, at det var spændende. Jeg har nogle fantastiske oplevelser som Pjerrot. Ja, du boede derude også? Jamen, jeg boede i Pjerrots hus. Det er sådan det lidt. Eneste hus i verden, der er større indvendigt end udvendigt. Når folk står og kigger på det udefra, så siger de, at det er et meget lille hus. Når de så kommer ind, åh, er det så stort? Ja, det er det. Er det et eller andet optisk? Ja, det er det, fordi scenen er derude, og den er 40 cm høj, hvilket får huset til at se meget lille ud. Ja. Hvordan er det at bo i det hus, man optræder i? Fantastisk. Det er dejligt varmt om sommeren og lidt køligt om vinteren, men ellers er det et godt hus at bo i. Er man alene på Bakken så? Nej, det er man ikke. Der er jo vildt meget liv på Bakken om vinteren også. Ja. Alle teltholderne, folk tror, de kun arbejder i de der 5 sommermåneder. Næh, de arbejder 11 måneder om året. Okay. Der skal gøres klar til næste sæson. Du er jo, man kan sige, så er du gået fra sådan et sted, hvor der har været liv og glade dage hele døgnet rundt, og så til at komme ud til det nordsjællandske Valby. Ja, til Valby, det rigtige Valby, mellem Helsinger og Råleje. Ja. Jamen, jeg er stor trives heroppe jo. Du kan høre stilheden, og du kan se mørket. Det kunne man ikke på Bakken. Men det her med, hvorfor du vælger Nordsjælland, det var lidt tilfældigt, kan jeg forstå. Jamen, det var det, fordi jeg sad ude på Bakken en formiddag, og så tænkte jeg, jeg skal ikke bo på Bakken mere. Nej. Og så tænkte jeg, nu vil jeg gå ind og sætte en annonce op på nettet og finde et nyt sted. Og så kommer jeg ind, jeg vil lige åbne min Facebook, fordi det var noget, siden jeg åbnede den. Og så kommer jeg ind, så står lige nu. Og så det her, det er til leje. Og tænkte, et stort rum, 95 kvadratmeter loft til kip, 22 kvadratmeter hems, ude på landet. Der skal jeg bo. Så jeg skyndte mig at skrive, må jeg komme op og kigge på det? Det var jeg så om aftenen. Ja. Og så satte jeg venstre ben ind over, her skal jeg bo. Og højre ben under over dørtrinen. Og hvad koster det? Når man kommer fra Jylland, så er det lidt gal rækkefølge. Men altså, jeg skal bo her resten af mit liv. Det er der ingen tvivl om. Verdens sødeste nabo, den skønste natur, mindre end 100 meter ned til en sø. Jeg har min højbed, jeg sætter drivhus op til efteråret. Det bliver ikke bedre. Men der er mindre liv og fart rundt om dig, fordi på Bakken, der var der jo meget. Men efter 28 år med fuld knald på, så trænger man til fred og ro. Ja. Og det har jeg fundet her. I den grad. Det kan jeg også mærke på mit sind. Ja. Det har været rigtig, rigtig godt for mig. I stedet for at køre det der høje gear altid, så kom ned i tempo. Bare det der med, at man kan ordne ud og tænke sig lidt om måske. Ja, og alting går ikke så stærkt her. Der gik ikke længe fra, at du flyttede ind. Du var der jo selvfølgelig i forvejen, der var du med i Nordkyst for eksempel. Men så gik der ikke længe fra, at du blev mere aktiv. Nej, for nu har jeg tid til at være aktiv. Så det er mere det tiden, der holder dig tilbage? Ja, det var det, fordi jeg arbejdede jo 16-18 timer i døgnet ude på Bakken 7 dage om ugen. 165 dage om året. Og det var jo et års timeforbrug, jeg havde det på de der 5 måneder. Og så holder jeg foredrag om efteråret og om vinteren og om foråret, indtil jeg skal starte på Bakken igen. Så jeg har aldrig sådan rigtig prøvet at få ro på. Hvordan? Det har jeg nu. Hvordan er det? Blev det ikke rastløs? Det skal man vende sig til. Jo, jeg var det lige lidt rastløs til at starte med. Men jeg tog det positivt, at nu fik jeg chancen for at sætte tempoet ned. Og var der nogen, der blev glade? Min datter og mine 2 børnebørn. Ja, de var lidt kede af, at jeg ikke skulle være Pjerrot mere, fordi min ældste barnebarn har optrådt sammen med mig som Pjerrot mange gange ude på Bakken. Nå. Så morfar, nu skal jeg ikke være Pjerrot mere, men nu har vi tid til at bygge en kranvogn. Så nu skal vi i gang med at bygge en kranvogn. Ja, hvor herligt.
Det her med, at du har kastet over historiefortællingen, fordi jeg kan godt se, at der er nogle sammenligheder med dine fortællinger som Pjerrot. Hvad er forskellene? At jeg skal udforske, fordi jeg er jo helt ny på det her område. Fuldstændig ny. Og det må briste eller bære. Og det så ud til i onsdags, at det bærer. Det bærer. Og jeg vil også blive bedre til det hen ad vejen. Altså jeg er meget anderledes end de andre fortæller. Og det er måske styrken, min styrke, at vi bliver meget bredere nu. Og så har jeg fået min rigtig gode ven Lasse med også, ja, som kom fra samme verden som mig, som er fra artistverdenen. Og han kan også bringe noget, som de andre ikke har. Og jeg hørte ham så, som fortæller, han har siddet og fortalt historier for mig. Jeg blev så glad, da jeg hørte det. Jeg sagde, Lasse, du skal være med. Ah, det vidste han nu ikke rigtigt, og er nu god nok. Han er lige så god som alle de andre. Hvad gør han fortæller god? At han har roen og ved, hvad han vil sige, og har nogle gode historier. Okay. Og skal de være sande? Skal det være fra egen liv? Eller? Der skal være lidt fra ens eget liv, så bliver historien bedst. Men det behøves ikke være mere end 5%, og så kan du bygge 95% fiktion på. Ja. Og de to første historier, Lasse fortalte mig, det var fra hans eget liv, 100%. Og jeg blev lykkelig, da jeg hørte dem, fordi hold op, det var fortælle kunst på et meget, meget, meget højt plan. Højere end han selv ved. Og jeg tænker da lidt, fordi folk, der måske sidder hjemme i stuerne og fortæller godnat-historier til børnene og sådan noget. Det her med at fortælle en levende historie, hvad er det svære? Hvad er svært ved det? At du skal kunne holde folk fanget hele vejen igennem, og så skal du have en god afslutning på den. Det er rigtigt. Min datter, hun læste jo historier for mit ældste barnebarn, jo. Og for han var 5-6 år, så spurgte Signe altid, skal jeg læse for dig, eller skal du fortælle en historie? Ja. Og nogle gange sagde han, jeg vil gerne fortælle en historie, men den er lidt uhyggelig. Den var overhovedet ikke uhyggelig. Det var bare noget, han skulle med værd, men den er lidt uhyggelig. Mm. Og så fortalte han historier. Nogle gange læste Signe historier. Nogle gange fortalte hun historier. Og nu skal mor og far fortælle om dengang han var dreng. Fordi der var tingene meget anderledes, end de er nu, hvor han er dreng. Ja. Så de vil gerne høre historien. Alle sammen tror egentlig gerne vil høre historier, hvis de har tid til at sætte sig ned og lytte. Men de har så travlt med alt det, de skal nå. Åh, hvor skal de nå mig? Du har det da synd for dem. Ja. Det siger du nærmest sarkastisk, efter du har brugt 28 år med 16 timer. Ja, men det er jo nu, det er jo egentlig åndssvagt jo, at gøre det med. Altså, jeg har haft verdens bedste job. Ja. Det har også været svært at sige nej til. Ja. Og jeg har ikke været i tvivl om, det var det, jeg skulle. Jeg var ikke helt sikker, at jeg lavede min første Pjerrot-forskning. Jeg har rejst som artist i mange år før, som tryllekunstner, optrådt for voksne, for en opringning fra Tivoli og Aalborg. Kunne lige tænke dig, om jeg blev Pjerrot i Aalborg? Der var min første tanke, og hvem er det så lige, ham Pjerrot er? Og hvad laver han i Aalborg? Jamen altså, de havde haft en Pjerrot et år, og ham blev ikke så tilfreds med, så ham gav de et spark bag i. Så skulle de finde en ny, for nu har jeg lige startet traditionen. Og så havde han åbenbart set mig, eller hørt om mig, og så ville han gerne have jo Pjerrot. Og jeg vidste jo ikke, hvem Pjerrot var, så jeg måtte jo arbejde voldsomt med det. Jeg vidste ikke noget om sminke, så tog jeg ud til min cirkusdirektør. Jeg har rejst med Cirkus Krone i 5 år på det tidspunkt. Ja. Irene, du skal hjælpe mig. Jeg skal være Pjerrot. Nå, skal du det, sagde hun. Her er et billede af Rico Lund. Her er sort, hvid og rød maling. Nu kan du lige sminke dig. Og så om 1½ time, så er der mad, så kommer du over og spiser, så skal jeg se på sminken. Jeg har brugt 1½ time. Jeg er lidt ked af, at jeg putte det maling i hovedet. Jeg skulle putte det ned på et lærred, og så skulle jeg rejse ned til Picasso og få hans signatur på. For det var mere et Picasso-maleri, end det var en Pjerrot-sminke. Hvor svært kan det være? Er det ikke mest hvidt? Ja. Det er hvidt, men så kommer det røde og det sorte. Er det 2 millimeter skævt, jamen så går den lige 2 millimeter større, og så kommer måske til at gøre den 3 millimeter større. Ja, så blev den for høj der, så blev den op for høj der. Øjenbrynene blev kæmpe store og skæve, og nej, men det var en katastrofe. Men det var en god læretid, for så kom du så ud og blev den i gode, så en rigtig Pjerrot på bakken. Ja, det gjorde jeg efter 5 år blev headhunted. Ja. 10 dage før bakken åbnede, ringede til mig, kunne du tænke dig at blive Pjerrot på bakken? Det vil jeg gerne. Næste år. Jamen det er fra i år. Så sagde, det kan jeg ikke. Der er 10 dage til, at jeg skal starte i Tivoli og Aalborg. Jeg kom fri af kontrakten i Aalborg, og så startede jeg på bakken. Ja. Og det var da noget af et spring. I Aalborg kom der 125.000 mennesker om året. På bakken kommer der 2,5 millioner. Mennesker om året. Det kan jeg godt se. Det var lidt et kultursøg at komme det ud og så over til de der tossede københavnere. Puh, det var slemt. Det var rigtig slemt. Men de kender i hvert fald Pjerrot, kan man sige. Jamen, det er det, de gør. Og jeg fandt det ud af herovre. Det er jo fantastisk at være Pjerrot. I Aalborg, der trådte de mig over tæerne. De hævede knapperne, de slog hatten af mig. De kastede flasker op på scenen og sådan noget. Plastikflasker og sådan noget. På bakken er der respekt. I de 23 år, jeg var, er der en, der skubber til min hat, så den kom til at se en lille smule skæv, og så rejte den op igen. Det er, hvad jeg har været udsat for overlast på bakken. Det var egentlig imponerende. Jamen, det er jo en tradition. Har børn hæmninger, når de snakker med Pjerrot? Ja, det er sådan lidt, altså forældrene har fortalt dem om Pjerrot, og de kommer derhen, og der er sådan lidt ærefrygt også. Men i Aalborg, det var op ad bakke.
Så er jeg lidt overrasket over, at du blev ved i 5 år i Aalborg, hvis det var sådan lidt. Jamen, det var, jeg var i lærer. Jeg vidste ikke, at jeg skulle på bakken. Det gjorde jeg ikke. Men jeg nu skal jeg lige høre min første forestilling. Ja, det må vi næsten. Ja, jeg er ikke meget for at sige det, men min mor så den første forestilling, og så sagde hun til mig, Kurt, er du nu sikker på, at det er det, du skal være? Nej, det var jeg ikke. Den forestilling, jeg lavede som cirkusartist, havde jeg taget med på scenen. Problemet var, at jeg havde sminket mig hvidt tøj på en hvid hat på. Det hang slet ikke sammen, og jeg vidste ikke, hvem Pjerret var. Ej. En katastrofe. Direktøren, han så også den første forestilling. Han stod og gemte sig nede bag ved en busk. Det var 28. marts, der var ingen blade på busken. Jeg kunne godt se, at han stod dernede. Jeg kunne desværre også se, at jeg var færdig, løfte han forfoden op, drejede rundt på halen og gik ned på sit kontor. Jeg så ham ikke en hel måned. Puha. Jeg tænkte, Kurt, du må gøre noget. Jeg havde 603 forestillinger tilbage i den sæson. Og tæt var du på bare at løbe fra det hele? Et splitsekund. Men så er det, jeg har skrevet under på en kontrakt, så jeg tænkte, Kurt, det kan kun blive bedre. Og så tog jeg hjem og hentede alle mine rekvisitter om aftenen og lavede en helt ny forestilling. Det blev da ikke bedre af. Det var da ikke forestillingen, der var galt med. Det var manden, der var galt med. Så måtte jeg arbejde med figuren. Men jeg fik lov til at komme den anden sæson. For min kone var ansat deroppe som sminkekloven også. Okay. Og så kom jeg deroppe, og jeg var sikker på, at jeg ville få et spark, og så ville jeg ryge ud. Så sagde direktøren, de skal komme næste år igen, for deres kone er dygtig. Så der fik jeg så anden sæson også, og tredje, og fjerde, og femte sæson. Og så kom jeg på bakken. Ja, fordi du, det er jo, det ved de fleste selvfølgelig godt, men du er jo utrolig dygtig tryllekunstner. Nej. Jeg er mindst en elendig tryllekunster. Men du er i hvert fald god til at lave mange på kort. Jeg er god til at lave historier til mine ting. Ja. Altså, næsten alle tryllere i Danmark er bedre end mig til at trylle. Men det er jo ikke det, der er det vigtige. Trylleri, det er bare et værktøj. Det du er ude, du skulle lave underholdning. Fortæl den gode historie. Og det er nok min force, at jeg er god til at finde på historier. Og det gode er, når jeg har lavet så mange forestillinger, hvis jeg nu forbedrer min forestilling med 1 mm hver gang, på at gange 1 mm op med 25.000, hvor meget du så har forbedret det. Jeg skal bare gøre en lille bitte smule bedre hver eneste gang, jeg er på scenen. Der er et godt råd i det til alle mulige andre mennesker. Ja, hvis det er nytte. Og forbedre dig bare en lille smule. Lille bitte smule. En gang imellem tager du kvantespring. Det er også sket. Så er der perioder, hvor det knap går så stærkt med forbedringen. Så kommer der et kvantespring igen, og så går det lidt stille igen, og så kommer det igen. Ja. Men det handler om at være bevidst om, hvad du står og laver, og vide, hvorfor du gør det, du går. Altså, hvis jeg skal gå fra et sted til et andet, skal det være et mål med det. Jeg skal ikke bare gå. Nej. Det er der nogen stand-up, og de, uden vi nævner Mikke Øgendal, de drøner bare fra den ene side til den anden scene hele tiden. Ja. Det har han også et formål med, det ser måske tilfældigt ud, men det er så gennemtænkt, hvorfor han gør det. Ja, jeg kunne også forestille mig, men du har jo ikke arbejdet med et manuskript på den måde, vel? Nej, jeg skriver et manuskript, lærer det udenad, og så glemmer jeg det, jeg kan glemme igen. Og så har det liggende i baghovedet til den dag, jeg går i stå. Fordi det er rart at have en basis, ja. Men arbejde væk fra den basis. Altså lige nu er jeg nødt til at bruge støtteord. Altså jeg har papir, og jeg har min bog, sådan noget, når jeg fortæller historier nu. Det har jeg nok ikke om et år. Nå. Så er jeg nok helt fri af det. Men hvis jeg skal lave en god historie nu, så er jeg nødt til at have de ting med. Og hvorfor kunne jeg lave en dårlig historie, hvis jeg kan lave en god historie ved at have et stykke papir med? Det er der ingen grund til. Nej, der er ikke, det er jo ikke. Og skal man ville forbedring hele tiden? Der er nogen, der tænker, nej, nu går det meget godt. Nej, det gør det ikke. Du kan altid blive bedre. Ja. Og arbejde for pokker på at blive bedre hele tiden, jo. Det her med at gå uden formål, er egentlig sjovt, du siger det der, fordi du har været ude at gå Caminoen, El Caminoen, ja. Nede i Spanien. Ja. Og det må man da sige, at på en eller anden måde at gå lidt i sit eget formål, for det er jo ikke fra A til B. Kan du fortælle lidt om, hvad der fik dig til at gå? Og fortæl lige, hvad Caminoen er først. Jamen, Caminoen, det er en pilgrimsvandring ned i det nordlige Spanien på 890 km. Man går St. Pierre de Port i Frankrig, op over Pyrenæerne de første 15 km, og så går man ellers til Santiago de Compostela. Og vi starter højt og ender lavt. Der skal man ikke lade sig narre af. Der er faktisk nogle pukler undervejs, og de er ret høje. Og det er jo relativt kort tid, du skal gå den rute på, ikke? Jamen, jeg gik den på en måned. Altså, du bestemmer selv, og du behøver selv ikke gå hele ruten. Du bare gå 100 km, eller 200, eller 300. Og gik den op over 3 år. Hvor gammel var du dengang? Det ved jeg helt præcis. Jeg var 59, da jeg startede, og 60, da jeg kom i mål, så det tog lidt tid. Jeg blev 60 år på turen. Ja. Og jeg har ikke nogen formål med at gå turen. Jeg skal bare gå den. Ja. Hvis du nu har et mål med turen, og du ikke opnår det, så er det da været en fiasko. Ja. Har I gået ned, skyklapperne helt ud, og så se, hvad sker der, og jeg skal da love for, at der sker ting og sager. Og det, der overrasker mig lidt, det var, at du var nede og gå den alene. Ja, man skal gå Caminoen alene sammen med 300.000 andre. Ja, ja, fordi, fordi du skal nå at tænke tanker. Ja. Ind i hovedet, der skal du tænke tanker.
hele formålet med den tur, det er jo at komme, er det ikke nærmere Gud i virkeligheden, den blev oprindeligt skabt på? Jo, men, ja, det var sådan en bådstur, man skulle gå, hvis man havde lavet noget, der ikke var så godt. Man behøvede så ikke selv gå, man kunne bare sende en anden. Ja, det var lige så fint. Jamen, sådan er det i den katolske kirke. Du behøver ikke selv bare, du kan også købe dig aflad og sådan noget. Det er sandt. Det kan vi da heldigvis ikke. Du skal godt tage ansvar for dine handlinger her. Men du besluttede at gå turen, og det er 800 km, så det kræver jo trods alt også lidt fysik og noget vilje. Hvad? Ja, men det kan være, at du hører om det i den historie, jeg skulle fortælle herude i dag. Det kunne jo være. Så skal vi ikke røve for meget. Nej, fordi det får det i historien herude i dag. Det er en aftale. Kurt, til sidst så vil jeg måske i virkeligheden bare gerne høre lidt omkring, kan man sige, fortællingens kunst. Fordi jeg er stadigvæk jeg er journalist. Jeg er vant til at fortælle, kan man sige, nøgterne historier. Ja. Det skal du ikke. Kan du ikke prøve at komme med en beskrivelse på, hvordan du har været lidt inde på, det ved jeg godt, men jeg er stadigvæk nysgerrig til, hvordan en almindelig historie bliver til noget rigtig lytteværdigt. Jamen, jeg arbejder på en lidt speciel måde, fordi jeg skriver historier, når jeg ikke kan sove. Ah. Jeg kan godt risikere at vågne kl. 2 om natten, og så ved jeg, når jeg vågner, så kan jeg lige så godt lade være med at lægge mig ned igen, for jeg falder ikke i søvn. Så går jeg hen til computeren, tænder den, åbner et Word-dokument, det er vigtigt, sidder og kigger på det. Lige pludselig så kommer der en titel. Så skriver jeg titlen. Jeg aner ikke, hvad historien skal handle om. Den kunne hedde Historien om Ebbe. Ja. Og så sidder jeg og kigger lidt. Ja, jeg kunne starte med at beskrive, hvordan vejret er udenfor. Og så starter jeg med at skrive. Og så efter et par timer, så har min finger kørt hen over tastaturet uafbrudt, og så har jeg en færdig historie. Og det er en færdig historie. Og det er simpelthen en, du... Jeg ved ikke, hvad der skal ske, når jeg starter. Ej. Den skriver sig selv, mens jeg skriver den. Det er der flere faktisk forfattere, der også siger, jeg snakkede med Iben Michael for nogle år siden, og han sagde, at han havde det på samme måde. Han skrev, startede bare med at skrive. Ja. Så han, hvor den endte henne. Jeg har også lavet en historie, hvor jeg har skrevet, jeg godt tænkt længe over det, skrevet en disposition og begyndt at skrive. Ja. Det er ikke værd at fortælle nogen, det jeg har skrevet der. Nå, okay. Fordi det bliver det bliver konstrueret. Ja. Nej, skriv det som tingene, de kommer. Okay. Sådan fungerer jeg. Og der er andre, der skal lave en disposition, og så skriver de nogle afsnit og flytter rundt på dem. Det er fint. Det er bare ikke min måde at arbejde på. Man kan sige, et skridt videre fra historiefortællingen, i hvert fald den orale, det er den skriftlige. Ligger der en bog og gemmer sig lidt der også? Der ligger en bog eller en novellesamling, som kommer til at have 9 skæbnefortællinger, og så kan du selv gætte, hvor mange fortællinger der er med. Ja, så er der under 10 i hvert fald. Det er der i hvert fald, men det er tæt på 10. Vi skal ikke røbe det. Nej, det skal vi ikke. Vi siger ikke, hvor mange der kommer med. Det må læse.